It is said that time marches to the beat of a drum. A fleeting moment can feel like a lifetime for those caught in its deadly rhythm. And a lifetime can pass in the blink of an eye for anyone embracing its bitter end. Rise of the Ronin har været et af de mest ventede eksklusive PlayStation-spil i 2024. Spillet det er et såkaldt second-party-spil, hvilket kort sagt betyder, at spillet er eksklusivt til PlayStation, men udvikleren er ikke ejet af Sony. Men hvem er så udvikleren? Det er ingen ringere end den legendariske og respekterede Team Ninja, som er kendt for både Nioh-spillene, Ninja Gaiden og Dead or Alive. Denne gang der kaster de sig over en open-world-esque action-RPG, sat i Japan i midten af 1900-tallet. Spillet det tager udgangspunkt i virkelighedens verdenshistorie, den sidste del af Edo-perioden, og fremviser Bushin-krigen, hvor Tokugawa-shogunatet kæmpede mod diverse japanske fraktioner, som var utilfredse med Vestens stigende indflydelse. Du spiller som en såkaldt sværtvilling, der får til opgave at myrde en amerikansk kommandør, men noget går galt, og du må forlade din tvilling, der mister sin arm og tilsyneladende dør i kampen. Men du må finde din tvilling igen og få afklaring på, hvad der er sket, og alt imens, så ender du med at finde dig selv i en stor, landsdækkende krig. Spillet det har fået blandede anmeldelser, men hvor lander det på scoreboardet her i arkaden? For kan det leve op til de høje forventninger, eller måske endda overgå nogens? Eller vil det skuffe og blive en stinkende lort i en skraldspand? Alt det og meget mere skal vi finde ud af nu. Hej alle sammen, og velkommen til den her anmeldelse af Rise of the Ronin. Og sikke et fantastisk team, vi har i dag. Vi har selvfølgelig vores hovedanmelder på spillet inde på Arkaden.dk. Det er Kasper Pedersen. Goddag, Kasper. Goddag. Og, ja, det er dejligt at se dig, men der er jo en person, der er endnu dejlig at se. Sandt nok. Det kan jeg ikke hamle op med. Hvad hedder det? Det er jo helt fantastisk, fordi vi har for første gang, så har vi Jakob E. Hensley med i en anmeldelse her i Arkaden. Goddag, Jakob. Hej Morten, hej Kasper, tak fordi I må være med. Jeg har sådan glædet mig. Jeg har glædet mig så meget af flere årsager, både til at snakke om spillet, men også det her med at, at høre dig, Jakob, snakke om computerspil igen. Det er jo noget, jeg har savnet virkelig meget. Ej, hvor du sød, Morten. Jeg har fandme også savnet det. Og det er utroligt, at jeg skal bare lade være med at anmelde spil, i en podcast eller et eller andet regi i 4-5 måneder, og så føler man lige pludselig sådan et afsavn, ikke? Ja. Som om, at der er et eller andet familiemedlem, som ikke længere er iblandt os. Og, fordi at det er jo noget, og det er ikke fordi, at jeg skal starte med at præsentere mig selv for lytterne, men jeg vil bare lige sige, jeg har anmeldt professionelt fra siden jeg var 14 år, ja. Så har jeg fået løn for det. Og nu er jeg snart 40, så det vil sige, at jeg har kendt længere i mit liv til at anmelde, end ikke at gøre det, og være uden spilanmeldelser i 4-5 måneder. Jamen, jeg har næsten ikke kunne tåle det. Jeg har fandme været slemt. Det er mega fedt. Altså, jeg tror ikke, du behøver nogen introduktion, Jakob, fordi det, altså, du er jo på mange måder sådan en legende i anmelder, henseende og sådan i nørdekultur. Men seriøst, ja. jeg kunne godt tænke mig at høre, bare sådan for sjov, hvad er egentlig sådan det spil, som du har anmeldt, som du har givet allerhøjest karakter nogensinde? Kan du huske det? Suck me sideways. Det er virkelig interessant, fordi vi har jo, dengang jeg anmeldte, til dem, der ikke ved det, så har jeg jo skrevet manus og anmeldt for Troldspejlet, siden jeg var 14. Ja. Og Troldspejlet udmærker sig jo ved, at de aldrig giver karakter. Det er jo bare rosende ord og gloser, fordi at Jakob Stelmann var den overbevisning med, at folk behøver ikke en numerisk værdi eller stjerneantal for at vurdere, om et spil er godt eller ej. Og det ville være synd, hvis nogen havde brugt alle deres lommepenge på at købe et spil, og så var der en mand i fjernsynet, der sagde, det er noget værre lort, det du har købt. Så lad mig holde mig til måske de gange, hvor vi har vurderet et spil højst, dengang jeg lavede podcasten, der hedder Enduro, som anmeldte spil og gav en numerisk værdi, stjerneantal, og jeg tror, at det er det spil, som har været det mest skelsættende for mig de sidste 10 år, måske det vigtigste stykke populærkultur, på tværs af alle medier, det er The Last of Us Part 2. Ja! Jeg Morten er glad.
Nej, men det er simpelthen... Jeg kan huske, og det er ikke for at name droppe, men jeg var endda inde i... Hvad fanden var det hed? 4. division på P1. Jeg har været i kulturen på B1 for at snakke om det, da det udkom tilbage i 2020, for ligesom at få, fordi det var sådan en del af zeitgeistet på det tidspunkt i 2020, og folk, der ikke spiller spil, er som altid enormt interesseret i, men hvad er det, der er så fedt ved spil? Ja. Så skal de gerne hive en person ind, der kan forklare dem om det, og at prøve at forklare alt fra Reimer Bo til jeg ved ikke hvad i 4. division på P1 om, hvorfor The Last of Us Part 2 er verdens bedste spil. Det var noget af en maraton, skulle jeg hilse at sige. Men jeg er jo fuldstændig enig. The Last of Us Part 2 synes jeg jo er altså det bedste spil nogensinde jeg har spillet. Jeg genspillede det i forbindelse med remasteren, der kom her, og det er sjovt, ikke også, fordi det er et spil, som er hårdere at komme igennem end det første. Altså, for der er alligevel, du ved, en masse håb og så videre, og eventyr på en eller anden måde, når man går igennem det mørke univers, som er i det første spil. Men toren er bare så tung på den fede måde. Ja. Altså, for det er et mesterværk. Jeg synes, det er det bedste spil nogensinde. Kasper, hvad er det bedste spil, du nogensinde har anmeldt? For det er jo ikke The Last of Us Part 2, desværre. Nej. Du har jo ikke særlig god smag. Det er også meget godt at få sagt her fra starten. Ja, fantastisk. Jamen, det er den bedste introduktion, man kunne ønske sig. altså, tænker du på den gang, hvor jeg anmeldte for Pixel TV, eller er det udelukkende herfra? Nej, generelt. Rent generelt. Altså, den jeg i hvert fald husker mest, det var den allerførste anmeldelse, som jeg lavede, og det var faktisk over Psychonauts 2. Fedt. Som jeg er svært begejstret for, og vi har også haft en snak om det før, Morten, du og jeg, at hvis der er noget studie, som jeg synes er voldsomt undervurderet, så er det Double Fine. Enig. Jeg er helt enig, Kasper. Tak. De laver jo fantastiske spil, og der var jeg svært begejstret for Psychonauts. Jeg mener også, at jeg gav det topkarakter. Altså 6 ud af 6 dengang, ikke? Og der spillede jeg det på PC, og jeg plejer ikke at være en PC-spiller, så det er jo også bare, hvad kan man sige, et testament til dens kvalitet. Så det er i hvert fald lige den, der ligger øverst på hylden. Må jeg stille dig et spørgsmål, Kasper? Ja da. Har du fået set Double Fine's dokumentar, der handler om skabelsen af det spil, der hedder Psych Odyssey? Det har jeg i hvert fald, og sjovt du nævner det, for det var Morten, der anbefalede den til mig. Ja. Jeg må nok give ham den ære, og det har jeg ikke fortrudt et sekund. Nej. Der var lige et øjeblik, hvor jeg tænkte, ved hvad, den går jeg hurtigt igennem, det er vel sådan noget 10 minutter per episode. Det fandt jeg ud af, det var det ikke. Det er en maraton på den bedst tænkelige måde. Altså, den er hård. Men hold kæft, den er... Og det er sjovt, og bare roligt, og jeg ved godt, I kommer herind for at sidde og høre om Rusted Owen. Vi kommer til dem lidt, hvad hedder det? Men jeg må bare sige, det der er sjovt med Double Fine, den har ødelagt spildokumentaren en lille smule for mig. Mm. Jeg kan huske, Jacob, jeg så, at du var ret glad for Grounded Part 2, som er den her skabelse af The Last of Us Part 2, hvor man følger det sådan i en halvanden times tid, tror jeg, det er eller noget den stil. To timer. Og jeg må bare indrømme, det var... Uha, når man har set Psych Odyssey, og jeg ved godt, det er ikke en fair sammenligning, men alligevel så sidder det lidt i, at der er mange emner, som de går meget let igennem, og kun lige berører nærmest med et lille interview-indslag. Jeg var nemlig ikke så glad for part 2 af Grounded. Jeg kunne bedre lide den end den første, men jeg hører dig, jeg forstår det. Jeg vil sige, at for at citere Kasper Mandrill-aftalen, at når du først har vendet dig af smagen af koteletter i fad, så er det jo svært at nøjes med kuldolmer, og jeg forstår det godt, og jeg så også Psych Odyssey. Det skal lige siges, at jeg er halvvejs igennem. Det er jo immer væk en investering på lige under 500 minutter i alt, at se alle plus 30 afsnit. Jeg er så optaget af det her univers og de her søde nørder, at jeg ved ikke, om jeg har fortalt i det her en podcast før at det her afsnit udkommer, men min kæreste kom jo ind i stuen den anden dag og spurgte sådan: skat, hvorfor græder du? Og jeg var sådan helt opløst af gråd, og jeg kan næsten ikke genfortælle det uden at få en tår i øjnene, men jeg prøvede at forklare min kæreste sådan: det er fordi, at der er en af dem, der skal flytte til Utah, og han er så sød, og du ved sådan, forstår du det ikke, skat? Og hun var sådan: okay, jeg tror, jeg går ud af stuen igen. Men jeg blev simpelthen så investeret, eller er stadig investeret i den her skabelse af et fantastisk spil, men Morten og Kasper, for den sags skyld, men mest dig, Morten. Ja. Jeg hører, hvad du siger. Som du selv siger, det er også en fej sammenligning, men selv Noclip, som jo er det største studie inden for spildokumentarer, har jo sagt, vi kan ikke hamle op med det her. Det her, det er
den definitive måde at gøre det på, men det kræver også bare, at der er et filmhold, der følger skabelsesprocessen i 7 år eller sådan noget. Ja. Så det er fandme svært at komme efter, men jeg hører dig, jeg forstår dig. Og dyrt, ikke? Altså, det er jo virkelig dyrt også at producere dokumentarfilm, ja. Sådan den dårligste forretning, du mere eller mindre kan lave. Altså, medmindre du er heldig at få solgt det ud til en masse forskellige stationer eller et eller andet, ikke også? Men dokumentar er bare virkelig, virkelig et sats, så jeg forstår det godt. Jeg forstår det godt, men det ændrer ikke på, at jeg synes nogle gange, at det føles lidt mere som en reklamefilm. Og jeg må bare lige sige en lille sjov ting. Når vi optager, så er vi lige blevet færdige med vores store Nintendo-event i Aarhus, som vi lavede for Nintendo, Bergsala, hvor vi fejrede udgivelsen af Princess Peach. Og vi havde en masse forskellige fede gæster med. Vi havde, blandt andet en fyr, der hedder... hvor er det pinligt, at jeg glemmer navnet på ham. Hvad hedder han? Sanchez! Felix Sanchez, undskyld. Felix Sanchez, som er vært på det, der hedder Nintendo Live, som er en stor international platform. Han er dansker, og han bor i Aarhus. Han var inde og snakke, og vi havde nogle forskellige YouTuber med. Men højdepunktet for mig, det var, da vi havde stemmeskuespiller med, Josefine Ellefsen, som har lagt stemme til rigtig, rigtig mange tegnefilm her i Danmark. Vi fik hende til, fordi Princess Peach jo er Nintendos stærkeste kvindelige karakter, så kom vi selvfølgelig til at snakke om andre stærke kvindelige karakterer. Og der er Ellie jo, fra The Last of Us, jo den fedeste af dem alle sammen. Helt klart. Og så fik vi hende til at lave en dansk version af, i min optik, en af de mest ikoniske replikker fra det første spil, nemlig "Everyone I have ever cared for has either died or left me. Everyone except for you. So don't except tell fucking me except for you." Ja, præcis. Og den har hun simpelthen, der lavede hun på dansk. Og hun er jo altså en dygtig skuespiller. Så det er bare, man sidder, det er sådan helt surrealistisk. Prøv, jeg lover, det klip, hvis det ikke allerede er kommet, så får vi lavet det som, jeg kan bare få kuldegysninger. Jeg får kuldegysninger, ja. Det var mig og Nikolaj, vi sad der, og vi sagde, åh, ej, det var fedt. Hey, vi skal snakke om Rise of the Ronin. Oh yeah. Yay. Yeah. Okay. Rise of the Ronin, det er jo, apropos The Last of Us, et PlayStation-eksklusivt spil, den eksklusiv PlayStation-titel, og det er netop udkommet. Hvad har jeres forventninger været til den her titel, inden sådan, den udkommer? Jeg kaster bolden over til dig, Kasper Pedersen, ja. Fordi du har ret høje forventninger til den her. Ja? Ja, det havde jeg i hvert fald. Tilbage til vores, nu skal jeg lige se her i mine noter, tilbage i episode 143, der gennemgik vi jo sådan set de titler, som vi så allermest frem til i år. Ja, der var du gæst. Hvad for noget? Der var du gæst, og der fik du røven på komedie. Ja, hold da kæft, det var en hård episode at komme igennem. Ja. Men i hvert fald, der var Rise of the Ronin nummer 2 på min liste. Og jeg begrundede det nok med, at jeg synes, det så fedt ud. Det virkede som om, at det virkelig kunne fange den der essensen af at være en samurai, og måske være lidt på tværs med loven, og der vil være en-til-en dueller, og fede sværkampe, hårde bosser og modstandere, man kom op imod, og den der måde, hvor man kunne svinge sig rundt med en gribekrog, og slå en drage ud på ryggen, og svæve ud over omgivelserne, det tiltalte mig sådan rimelig hårdt. Og det synes jeg var super fedt. Og så havde vi også selvfølgelig den der sædvanlige diskussion med, at PlayStation de ikke så ud til at have nogen titler i år. Det var så før, de rent faktisk kommunikerede om hvad det var. Helldivers, Final Fantasy 7 Rebirth, for alle de her spil. Silent Hill 2 og så videre. Men i hvert fald, jeg så rigtig meget frem til det her spil. Hvis der er nogen, der synes, at jeg padler sådan rimelig meget, så er det fordi, at jeg padler virkelig hårdt, som om, at det var et olympisk ro-team i stærk modvind op ad et vandfald. Fordi når det kommer til forventninger om et spil, det rent faktisk er i stand til at leve op til de forventninger, som man har til det her spil, der er mit svar nej. Det har det sgu ikke. Nå, men det har jeg jo ikke spurgt dig om endnu, men nej, det er godt. Det ved jeg godt. Hvad hedder det, Jakob E. Hensley, hvad havde du forventninger, og havde du hovedet det at spille på din radar, inden vi snakkede om, at du sådan skulle anmelde det? Ja, jeg havde det bestemt på min radar. Det var ikke, fordi jeg havde vildt store forventninger. Jeg synes, at gameplay-traileren og den footage, der var sluppet ud om det, så jævnt standardiseret ud. Men jeg havde alligevel en forhåbning om, at det skulle blive godt, fordi, og nu får I lige lidt om min baggrund, Team Ninja ligger mit hjerte meget, meget nært. Og det er jo dem, der står bag det her. Og Team Ninja lavede, og nu kommer der også lige noget blær, back in the olden days, da jeg var en af de første i Danmark til at få en Dreamcast og anmelde på den, der føler jeg,
Og online var jo ikke en lige så stor del tilbage i startnullerne, slut 90'erne. Jeg føler, at jeg var den bedste i, og men ikke hele verden, så nok i Danmark til Dead or Alive 2. Jeg spillede det spil, og ikke af de årsager, I sidder og tror, dreng. Jeg spillede det spil til, at mine fingre blødte. Jeg var det, og Soul Calibur var jeg verdensmester i, op i mit eget hoved. Så kommer det spil, der hedder Ninja Gaiden, i 2004, mener jeg, ja. Som jeg tilskriver på mange måder som et af de første Souls-likes, før vi overhovedet havde et ordforråd, eller et vokabularium, for Souls-like og Souls-spil. Og Ninja Gaiden og Dead or Alive 2 er all-time greats i min optik. Så der var et lille håb hos mig. Det er mit svar, mor. Ja. Jeg havde ingen forventninger til det her spil. Jeg sagde tidligere, at Kasper han fik røven på komedie, da han var gæst i vores almindelige episoder tilbage i starten af året. Fordi jeg tror, jeg sagde noget i stil med, at det her spil, det så ikke ud til at blive det hit, som mange PlayStation-fans, i hvert fald på Twitter eller X, som det hedder nu osv., prøvede at gøre det til. Fordi det virkede som om, at i et lidt tomt år, og PlayStation har nu også meldt officielt ud, eller i hvert fald via deres aktionærmøder, at der først kommer en first-party titel i 2025 fra dem. Så det vil sige, at hele 2024, den lever lidt på second-party, samarbejder, som for eksempel Helldivers, hvor det er gået rigtig godt, Foam Stars, eller Final Fantasy 7 Rebirth, Rise of the Ronin, Stellar Blade, eller remaket af Silent Hill 2 rebootet her, eller remaket, der kommer her senere på året. Og jeg synes ikke, Rise of the Ronin så specielt godt ud. Jeg synes ikke, det var grafisk imponerende at sidde og se på. Jeg kan jo huske tydeligt, da jeg er over til det her Helldivers event, der sidder jeg på et hotelværelse om aftenen, hvor der er State of Play og Rise of the Ronin, den skal vises frem, og jeg sidder med, ja undskyld, nu kaster jeg det under bussen, Emil, der står for PlayStation, og vi sidder på hans hotelværelse, så ser vi det sammen. Og Emil, han er jo en sælger. Jeg husker, den her trailer kom op, og siger han sådan noget med, hold da op, wow, det er godt nok flot, hva'? Det er virkelig flot, hva'? Og jeg sidder og bider mig i læben, og siger, nej, det synes jeg ikke, Emil. Jeg tror, at du det er det sgu ikke det så tilbage. Ja, det er usædvanligt af dig. Men der er jo helt klart noget med den her genre, og inden vi lige kommer over og snakker om, hvad vi synes om det her spil, så synes jeg måske, det er værd at snakke lidt omkring den her setting, som spillet foregår i. For det er jo et samurai-spil. Og dem er der ikke så mange af. Lidt ligesom western-spil og cowboy-spil. Altså, når jeg sådan skal sådan from the top of my head, sige, hvor mange western-spil der er, så er der jo Red Dead 1 og 2, som er ikoniske. Et gammelt spil, der hedder Gun, som jeg kan huske. Outlaws. Ja, præcis, som er det her LucasArts-spil. Og så måske Desperado, som er sådan et RTS-spil, og måske Call of Juarez, hedder det vist. Men der er ikke så mange af dem. Ligesom er der heller ikke specielt mange samurai-spil. Ghost of Tsushima er nok det eneste, jeg lige umiddelbart kan komme i tanke om. Det kan være, at Jakob han har nogle flere lige om lidt. Mm. Men umiddelbart så er det eneste, jeg sådan kan komme i tanke om. Udover naturligvis Star Wars-spil. Fordi det er jo altså i den grad også et samurai-spil med kræfter. Eller The Force, ikke? Hvad er jeres forhold til samuraier? Og synes I, der mangler nogle flere af den type spil, Jakob? Ja, jamen så starter jeg. Det synes jeg i den grad, der gør, det er, som du selv siger, der har jo været mange afarter, men jeg synes tit, og det er måske også noget, vi kommer til at snakke om under anmeldelsen, at det er alt for sjældent, at samurai, perioden, og det er jo en lang periode i verdenshistorien, er blevet taget alvorligt. Det bedste eksempel er nok Ghost of Tsushima, der udkom for et par år siden. Faktisk sjovt nok lige omtrent samme tidspunkt som The Last of Us Part 2, og så var der enormt mange, som syntes, at The Last of Us Part 2 var for woke, så de sagde, at Ghost of Tsushima var verdens bedste spil. Og lad os være ærlige nu, når der er nogle år på bagkant. Altså, Ghost of Tsushima var et rigtig fint spil. Det er på ingen måder verdens bedste spil. Jeg tror, det jeg sloges mest med i det spil, det var ikke så meget fjenderne, det var kameraet. Så jeg prøver og gejle mig selv op til, at nu kommer vi endelig til at se et spil, der tager samuraierne seriøst. Det er virkelig zeitgeistet lige nu, fordi jeg ved ikke, om I har set den, men Disney Plus har jo den Shogun. Dyreste FX-serie, der hedder Shogun. Ja. Og det er nærmest som om, at der har været cross-promotion, uden de har talt sammen. Så du ved, zeitgeistet er så meget gearet til det. Der er samuraier i tv, jeg har brug for et fedt samurai-spil. Vi har for få samurai-spil, og vi har også for få, der tager dem seriøst. Fordi det, vi er endt med her,
uden at jeg tager anmeldelsen for meget på forskud, det er et samurai-spil, der er set igennem et lidt quirky, gakket form for lense, I ved, den der lidt Yakuza-stil, mm-hmm. hvor det, alting er lidt højnet og lidt gakket, og jeg ved godt, det er svært at lave samurai-spil, fordi ja. Ironisk nok, selvom jeg efterspørger det her, og undskyld, hvis jeg er på en lille rant, jeg skal nok gøre den kort, men ironisk nok, selvom jeg efterspørger samurai-spil, når vi får noget, der er meget tro mod samuraiernes æreskodex, mådehold, du ved, deres ærefulde værv, så er det, at vi får en meget afdæmpet, nærmest, du ved, sådan en papfigur. Og det var det problem, jeg havde med Ghost of Tsushima. Du ved, han var det blankeste canvas, ja. Og jeg prøvede hele tiden at engagere mig i, men det var bare som om, at der ikke var følelser på spil i hans hævnmission, hvilket er ironisk, fordi at Ghost of Tsushima var en hævnmission. Så det, jeg prøver at sige, det er, det er fandme en svær stil at ramme og en svær tidsperiode, og også svært at gøre til et spil, hvor historien er engagerende, hvor man stadig er tro mod samuraiernes æreskodex, som er meget facade og mådehold. Ja, undskyld. Du smider en masse guldkorn afsted, så det skal du bestemt ikke undskylde, Jakob. Kasper tak. Pedersen, ja. Hvad synes du om samuraier? Er det your jam? Ja, det vil jeg nok sige, at det er en vis grad. Nu kan jeg nok ikke fortælle, den er så flydende og flot, som Jakob han lige kunne præsentere det. Men jeg vil da sige, jeg var rigtig glad for Ghost of Tsushima. Og jeg synes netop, at det var super fedt, den måde, man kunne bevæge sig rundt i verden, hvor man kunne bruge vinden til at følge den og finde diverse hemmeligheder, i stedet for at man havde et eller andet skide symbol, der bare viste, at du skal herhen helt præcist. Og selvfølgelig også de der sværdueller, der var. Og så har jeg da også set en hel del anime, som er en genre for underholdning, som jeg følger rigtig meget med i, så jeg har da også set nogle samurai-serier hister her, og faldt da også over den, der hedder Blue Eye Samurai for ganske nyligt. Åh, så fantastisk. Og den er skidegod. Og så kom der jo selvfølgelig det her spil, uden at give mine endelige meninger til kende allerede, så levede det i hvert fald ikke helt op til det, jeg havde håbet på, at man kan præstere med samurai, og det at bevæge sig rundt og være ærefuld eller på kanten med loven under den her meget turbulente tid, som spillet det tager udgangspunkt i. Jeg har aldrig været den store sådan samurai fan, kan man sige. Jeg elsker Star Wars, altså mere end meget, og jeg tror jo nok, at det forhold, jeg har til samuraier, det er jo helt klart, fordi at, hvad kan man sige, George Lucas, som skabte Star Wars, var enormt inspireret af de gamle sort-hvid samurai-film, som jeg jo simpelthen blanker på navnet på. Det er også Akira Kurosawa. Præcis. Det er derfor, Jakob han er fantastisk at have med. Hvad hedder det? Og jeg, det var jeg glad for. Jeg synes jo sådan nogle spil som Jedi Survivor, Fallen Order og sådan nogle ting, der er jo helt klart, der er jo et element af samuraier, bare med farverige lyser og lasersvær og så videre. Men egentlig så må jeg indrømme, at jeg har aldrig rigtig været det. Men Blue Eye Samurai. Ja. Yeah. Det var den bedste serie, jeg så sidste år. Punkt. Så fantastisk. Det er skidegod. Det er et fucking mesterværk. Ja. Og hvis man ikke har set det, skynd jer ind på Netflix og se det, fordi det er så godt. Og nu sidder jeg og ser Shogun, som også er virkelig, virkelig godt. Så man kan sige, mine forventninger og sådan nogle ting, og min hype, kan man sige, for den her æra og tidsperiode osv., jeg synes, den er sindssygt spændende. Så jeg var faktisk ret klar på det her spil. Men jeg var ikke specielt glad for Ghost of Tsushima. Vi har aldrig anmeldt det her i podcasten. Lige da vi startede, der snakkede mig og Nikolaj om, ej, skal vi gøre det? Det var tilbage i 2020, og det var lige kommet ud, og sådan tænkte vi havde ikke, men så anskaffede vi os det, og lige den periode, hvor vi tænkte, skulle begynde at tage fat i publishers, blandt andet PlayStation. Og så spillede vi det, og vi kunne virkelig ikke lide det. Og vi tænkte, det var nok dumt at ødelægge vores relation til PlayStation fra starten af. Men jeg kunne virkelig ikke lide Ghost of Tsushima. Jeg synes, det var et Ubisoft-spil på alle de værst tænkelige måder. Det her kæmpe store spil, ja, der er en masse stilistisk lækre valg, som for eksempel vinden, der peger dig i den rigtige retning, du skal gå osv. der. Men det var bare det her kæmpe store kort, med en masse uengagerende narrativer, og hvad hedder det, spørgsmålstegn, du kunne gå hen og besøge osv. Jeg var ikke særlig glad for det. Så jeg var også lidt skeptisk for det her spil, som sagt. Mm-hmm. Men hvad synes I så? Kasper, du har jo allerede sagt, så du får lov til at starte først, så vi hurtigt kan få det af vejen. Folk sidder og venter. Hvad synes Jakob?
Hvad med dig, Kasper? Hvad synes du? Ja, okay, fair. Ja. Jeg blev lige forvirret og kolde op. Hvad, går vi allerede til Jakob, eller får jeg lige lov til at gøre? Nej, jeg kan også gøre det meget kort, til betragtning, at jeg allerede har hoppet lidt ind i det. Jamen, jeg er super ærgerlig over den oplevelse, jeg fik med det her spil. Ikke fordi, at det var totalt broken eller ikke fungerede, men de forventninger, jeg havde til spillet, næsten ingen af dem blev indfriet gennem det her store open world-spil. Jeg havde sagt fra start, at jeg håbede på, selv ud fra traileren, der så sådan rimelig middelmådigt grafisk ud, at de kunne formå, nu hvor det trods alt var Team Ninja, at gøre noget med gameplay, kampsystemet, at det ligesom kunne få mig til at leve mig ind i rollen som samurai, eller i hvert fald have nogle rigtig gode dueller og kampe. Og der vil jeg da sige til dels, at det opfylder de, men så er der bare så meget rundt omkring de kampe, at jeg simpelthen ikke kan retfærdiggøre det, og det ikke kan blive det gode spil, som jeg sådan set havde håbet og set frem til, da jeg så, at det var Team Ninja, der arbejder på det her. Jakob, hvad synes du? Jamen, jeg er meget i forlængelse af det, som Kasper siger, så er jeg sgu ret skuffet. Jeg havde egentlig et godt førstehåndsindtryk, men det var også fordi, at der var sluppet så lidt ud om spillets grundessens, at man vidste ikke rigtigt, hvad det var for en type spil. Jeg tror, der er mange, der har troet, at det var en decideret Souls-like, det her. Mm. Det her spil, det svarer jo snarere på spørgsmålet med, hvad hvis Ghost of Tsushima var lidt mere som en Souls-like, men det er immer væk, eller det er virkelig ikke den primære genre. Det her, det er et action-RPG, open world, og så har det smager lidt af Souls-like i form af nogle steder, du kan restituere, i form af nogle fjender, der kommer tilbage igen, og du ved meget med det grafiske layout og gameplayet i form af hotten og sådan noget. Ikke? Men det er jo det er ikke det, som jeg vil kalde en rendyrket Souls-like. Det her, det er også lidt, hvis man går og savner et Ubisoft-fix i form af, hvad nu hvis Assassin's Creed blev sat i det feudale Japan, så det her meget det spil, der svarer på det spørgsmål og siger, at det havde været rent jævnt. Jeg synes, og nu siger jeg lige noget. Jeg var ret optaget de første, og det her, det skal virkelig tages med et gran salt. Jeg var ret engageret de første 4-5 timer. Mm. Jeg tænkte, det skal nok fange mig, når jeg lige kommer over en bakketop. Mm. Men da jeg vælter ned på den anden side af bakketoppen, efter jeg har spillet 30 timer, de sidste 6 timer af spillet, det er bare mig, der har sådan, Jakob, du bliver nødt til at gennemføre det. Nu vil jeg se slutningen, og spillet bliver ved, og spillet bliver ved, og spillet så rykker det kraftigt med hen et nyt sted, og de sidste 6 timer af det her spil Rise of the Ronin, det er bare mig, der forsøger at gennemføre det, fordi jeg vil se, hvad slutningen er. Jeg nød virkelig ikke de sidste 20 timer ud af i alt 30 timer, og det er fandme en skam. Ja. Kom så med det. Det var jo dig, der fik revet et nyt røvhul, eller hvad det var, man sagde. Kasper. Ja, jeg har stadig ondt. Ja, og nu lyder det til, at det er mig, der skal rives rundt. Nej, fordi... the shoes on the other foot. Nej. Det her, det er det bedste spil, jeg har spillet i 2024. Nej. Jeg fornemmer et men. Nej, der er ikke noget men. Nej, der er ikke noget men. Jeg bliver nødt til at være ærlig. Jeg har hygget mig så meget med det her spil. Jeg er så glad! Jeg er lamslået, jeg ved ikke. Det kan, ikke bare, kan vi ikke bare have det fedt, okay? Drenge, hvad er kritik overhovedet? Er vi ikke bare alle sammen venner? Hvad er op, hvad er ned længere? Altså. Prøv at det her, det er... Mine forventninger var også meget lave, vil jeg sige. Og det kan være, det er derfor, jeg er blevet så positivt overrasket. Men oprigtigt talt, jeg synes, det her det er det bedste Assassin's Creed-spil, jeg har spillet siden Black Flag fra 2013. Yeah. Okay. Og jeg tror, jeg har været så træt af den der Assassin's Creed-formel. Jeg havde en drøm. Jeg havde en drøm sidste år i oktober om, at Mirage, det skulle være redning, det skulle være det spil, der fik mig tilbage. Det var et spil i en mindre skala, og var meget mere koncentreret på gameplay og alle mulige ting. Men det var så dårligt, jeg gav det 2 ud af 6 i sin tid. Jeg havde det. Men det her spil, synes jeg, har som tilpas mange nye idéer til en ellers triviel formular, at jeg endte med bare at elske det, og i sidste ende, så er det jo gameplayet.
Jeg synes, gameplayet er virkelig, virkelig, virkelig fedt og sprødt. Jeg elskede at gå på opdagelse i verden og gå rundt og klare de forskellige dusører, der nogle gange er at indfri, og klare de forskellige bosser, og jeg var meget lidt investeret i hovedhistorien. Det må jeg desværre indrømme. Ja, altså jeg har også kritik, det er slet ikke det. Men selve grundgameplayet, synes jeg, det var en fryd at spille, for at være helt ærlig. Og så synes jeg, at gameplayet respekterer din tid. Det er jo noget, jeg virkelig har... Altså, jeg er virkelig begyndt at være træt af, at alting, der skal være så langt, og alt skal være en simulator, ikke også? Altså, jeg har virkelig ønsket, at det bare skulle være... Altså, at ting bare skulle ture være gode computerspil. Og det er det her, på godt og ondt. Det er ikke den samurai, hvad kan man sige, oplevelse, som jeg måske havde forventet, man skulle have. Den tror jeg stadigvæk, man nok bedst får i Ghost of Tsushima. Men jeg må men jeg bare sige, at jeg synes, det var sgu... Det er sgu meget fedt, drenge. Okay, Morten, må jeg sige noget? Ja, det må du. Jeg elsker, at du siger, at spillet, der aldrig slutter, respekterer din tid. Fordi Rise of the Ronin er Wolfgang Petersens Den Uendelige Historie, men i samurai. Ja. I samurai-udgaven. Det er jeg, det, som irriterer mig ved det her spil, jeg respekterer totalt, at du siger det der med, at du bare gik på opdagelse i spillet, og jeg respekterer dig endnu mere, når du siger, at det er kraft stejsmæk, fordi at historien er engagerende. Nej, fordi den historie, jeg kunne ikke, og jeg prøvede i starten, jeg prøvede virkelig sådan intenst at lytte til, hvad de sagde, og jeg synes, at, og det her, det er en kritik af manusforfatterne, jeg synes, alle figurer med undtagelse af 2-3 minder om hinanden, og der er så mange figurer. Og hver gang jeg dræbte nogen, troede jeg, så havde jeg bare besejret dem i en dyst, og så var de sådan, men skal jeg ikke være en del af dit hold? Og jeg sådan, nej, er der ikke, kan I ikke bare lade være med at være en del af mit hold, for jeg kan ikke holde styr på flere? Og du ved, fordi der er jo også en form for social simulator i det her med, at du skal kortisere nogen, eller give dem gaver, eller at opretholde dine venskaber, som om det er sådan, du ved, GTA på dagpenge, når man skulle ringe og invitere folk ud i biografen i GTA 4, og give dem åndssvage gaver og sådan noget. Og det er bare en del af sådan noget social simulation, som også var en subkategori i Yakuza-serien, som jeg har nævnt tidligere, som også gjorde mig lidt træt, og det bliver så omfattende. Det, som jeg synes er allermest velfungerende, og jeg kan nogle gange godt være lidt utryg ved mig selv, at jeg bare sådan en, lad mig du bare myrde nogen. Ja. Men det er, når jeg til sidst bare skipper igennem de lange, lange snakke for at komme til at myrde flere, fordi der er noget, jeg vil ikke give dig vildt meget, men jeg vil give dig, der er lidt vanedannende med gameplayet og actionsekvenserne. Og prøv at se. Jeg tror, det du siger lige der, det er faktisk, altså det der punkt der, hvor det er, at du vælger bare skippe cutscenes, det er jeg på efter et par timer. Jeg synes starten var, jeg havde det ligesom dig, Jacob. I starten, der var jeg var ikke på. Jeg synes faktisk, at starten er kedelig, men jeg var sådan, okay, der er den prøver nogle ting, som jeg synes er spændende, og så bliver man ligesom sluppet fri i den her verden, ikke også, i et første område, eller hvad man skal kalde det. Og jeg var sgu ikke, jeg var bare ikke draget af den her historie. Den fangede mig overhovedet ikke, og der var nogle ting, som jeg ikke helt fattede. Men da jeg så bare besluttede, ved du hvad, jeg giver ikke en fuck for det. Mm. Og så bare, lad mig komme hurtigt videre, jeg bare hen og slås. Jeg bare gerne spille spillet. Og hengav mig til den oplevelse, så var den god. Okay, jeg må lige spørge om noget, og lytteren skal lige vide, at Kasper, jeg har ikke på det her tidspunkt hørt Mortens intro, så jeg ved ikke, hvor meget du fremlægger af historien i spillet. Og så lytterne sidder ikke og tænker sådan, Jacob, hørte du ikke det efter, da Morten lige præsenterede det? Jeg ved, det er bare for at forklare, jeg ved ikke, hvor meget du har sagt om historien, men lad mig bare lige komme med et kort oprids. Og det her, det er ikke en spoiler, lytter. Det her, det er vitterlig inden for de første 2 timer af spillet, som er, altså, det kan jo være helt op til 60 timer langt. Du starter med at generere 2 figurer. Den ene er det, som du, eller det her, de her 2 figurer, de er ikke et par som sådan, de er en samarbejdspartner, som kalder sig selv for sværtvillinger, fordi i det her univers, der har alle deres sværtvilling. Og jeg ved jo godt, at inden for de første 2 timer af det her spil, så er jeg lige pludselig en dyst, hvor min ene sværtvilling får hugget armen af en af skurkene, og så forsvinder ud af handlingen, og jeg har det sådan, men jeg kommer til at møde den her sværtvilling igen med en mekanisk arm. Som du har brugt lang tid på at skabe. Ja. Tror I, jeg møder min sværtvilling senere med en mekanisk arm? Ja. Men jeg gør det ikke bare 1, 2, eller 3 gange. Jeg tror, jeg gør det 5 gange, hvor de slåsser lidt, og så går hver til sidst, og slåsser lidt, og jeg blev, der er intet i den her historie, som overrasker mig eller motiverer mig samtidig med, og det er en skam, fordi jeg synes faktisk, at
spillet prøver at give en anledning til at være en del af Edo-periodens, i det feudale Japan, Edo-periodens slutning. Yep. Det her det er jo i nogle skelsættende år. Det er en vildt interessant periode. Ja. Men jeg synes, det hele bliver præsenteret i en sådan lidt... Fordi der er den her tone i spillet, som er... Går jeg for langt, hvis jeg siger, at det er en komisk tone? Der er altså lidt gøjlede undertoner. Der er i hvert fald nogle, altså skøre karakterer. Altså uden at det er sådan, at du ved, comedy, hvis det giver mening, men det er bare sådan lidt over the top på en eller anden måde. Det er sådan lidt weird. Og igen, jeg synes faktisk, det der med, at du har den her grappling hook, er et meget godt eksempel på, at der er noget stil og tone, som på en eller anden måde ikke helt sådan harmonerer, hvis det giver mening. Altså det er... Ja, den vil gerne være en samurai-ting, men den må også bare gerne være et spil. Og jeg endte med simpelthen bare at sige, ved du hvad, det er bare et computerspil. Jeg vil gerne lige holde fast i noget, som du med rette sagde, Jacob. Det var det der med, at spillet er for langt og ikke respekterer din tid, selvom jeg sagde det. Det er rigtigt. Det er alt for langt, det her spil. Det jeg mente med, at det respekterer min tid, det er faktisk en masse små gameplay-elementer. Det er sådan noget med, at du ved, hvis du kalder på din hest, så er det ikke sådan noget med, at du skal... Hesten kommer hen til dig, så skal du gå op på den, og så kan du ride videre. Nej, det er bare i et tryk på en knap, så kommer hesten løbende, og i en bevægelse, så er du op på den og rider videre. Det er sådan noget med, der er fast traveling alle steder. Der er ikke ligesom i Starfield, som jeg godt kunne lide, hvad hedder det, der kunne du ikke have særlig mange items på dig. Du skulle hele tiden sådan lave inventory management. Det skal du ikke i det her. Bare give gas. Det er totalt Souls-like-metoden, ja, hvor du bare kan gå med alt. Yep. Ja. Og det er fedt, altså, og jeg tror bare... Det der med, at det bare tør at være et spil, og så er jeg enig med dig i, at du ved, der hvor den prøver at være mere, der hvor den prøver at være en historielektion, eller hvad man skal kalde det, ikke også? Altså det er der, hvor den fejler, det er jeg helt enig med dig i. Fordi historien er ikke særlig god, og rodet faktisk også, for at være helt ærlig. Det er helt vildt. Ja. Kasper, vil du komme med noget til det? Fordi jeg er interesseret i at høre, hvis du har noget til det, det er ikke for at put you on the spot, du kan også bare plead the fifth. Nej, nu skal du gøre det, Kasper. Bare gør det. Men, sammen. Men den del af spillet, som jeg synes var allermest skuffende, det var, at spillet gav mig, og ret mig endelig, hvis jeg tager fejl begge to, gav mig en fornemmelse af, at jeg vil have påvirkning og indvirkning på historiens gang. Ja. Som det ender med, at jeg sidder og tænker, jeg har overhovedet ikke haft nogen indflydelse. Jeg kunne ikke være mere enig, lige på det punkt med historien. Fordi som du også selv siger, der er jo mulighed for ved visse punkter i historien at gå tilbage, og så kan man lave om på sin valg, påstår spillet. Og du kan lave din egen skæbne, mener jeg faktisk er en af taglinesene, for at kunne sælge det her spil. Og de valg, du tager, den eneste forskel, det gør, det er måske, at nogle af banerne, der kommer du stadig til de samme steder i sidste ende, men måden, du kommer derhen på, er lidt anderledes. I hvert fald en af de første missioner, så kan du vælge, hvad er det for en løsning, som du vil følge. Okay, du vælger måske den her kammerat, og du løber bare igennem frontdøren. Og så skal du bare bekæmpe alt, hvad du møder på din vej, eller også så kan du vælge at være lidt mere snigende. Og det er så en af de få missioner, hvor du rent faktisk kan benytte dig af snigefunktionen i spillet ordentligt. Det kommer vi også til. Det har jeg meget til. Yep. Men i hvert fald i sidste ende, så er der jo en helt bestemt slutning, uden at afsløre alt for meget, og der har din valg absolut ingen betydning. Nej. Intet. Det er rigtigt. Det finder jeg frustrerende. I har ret i alt det, I siger. I har ret. Men det er også bare fedt. Nej, Morten. Det er bare sjovt at spille, for helvede. Nej, men Morten, du har ret til at synes, det er fedt, at det er bare et spil, men så skal spillet lade være med at sige, men du har enormt meget indflydelse på det her, for det har jeg ikke. Fordi spillet bliver ved med at sige, nu er det, du skal træffe et skæbnesvangert valg. Vil du være for shogunatet, eller vil du arbejde imod shogunatet? Og for det første er jeg sådan lidt i tvivl om, så hvem var det, der pro? Og så står det markeret enten som sådan lysegrønt eller lyserødt, tror jeg det er. Og jeg bliver lidt forvirret, så jeg prøver sådan lidt at være, jeg kan lige så godt sige det, drenge, jeg er blandt venner, jeg prøver lidt at være en slot mellem de her to faktorer. Jeg går lidt hen til den her, jeg går lidt hen til den her, ikke? Og du ved, det ender med, at det ikke rigtig har nogen indflydelse, fordi at det virker som om, at begge fraktioner er fucking ligeglade med, hvad jeg går og laver. Og jeg kan flirte lidt med den her fraktion og myrde halvdelen af briterne, tror jeg det er på et tidspunkt, og også nogle franskmænd senere, og senere så folk pisselig glade, ikke? Og det var jeg bare enormt... Jamen, jeg er glad for, at du siger det her, Kasper, at du gik efter i sømmene, fordi jeg havde nemlig også noget på fornemmelsen om, at det her, det fungerede ikke rigtigt efter hensigten, hvilket leder mig videre til det, du sagde i en bisætning omkring snigerelementet, at der er endelig en sekvens, der lader dig snige, fordi jeg synes ikke snigerdelen i Ghost of Tsushima
var særlig vellykket. Mm. Nu sidder vi her med Rise of the Ronin, som er 4 år efter, og som spillet bliver også ved med at sige, hvad med at du opgraderer det her, så du bliver bedre til at snige? Go fuck yourself. I har ikke engang forsøgt, venner. Nej. Det er som om, at hver gang, at jeg bare stiger, du ved, bare lidt ud fra en busk, så alle vagterne lægger mærke til det, samtidig med, at mens jeg står og nakker nogen, fordi de har opdaget mig, fordi jeg er gået 2 meter ud fra en busk, så folk, der er 10 meter væk, lægger slet ikke mærke til, hvad det er, der foregår. Det er AI'en i det her spil, der er et eller andet der. Men det er igen, det er helt vildt. Men det er igen, jeg tror, grunden til, at jeg er røvlig glad med, med selve historien, og at det ikke respekterer, hvad kan man sige, løftet om, at du kan vælge din egen skæbne, eller hvad det var, du sagde, Kasper. Det er fordi, jamen, jeg når ikke at komme derhen, fordi jeg skipper alt. Jeg er så uinvesteret. Jeg er bare sådan, lad mig nu bare komme i gang. Og ved du hvad? Det er rigtigt, sniger tingene, det er ikke særlig fedt. Men ved du hvad, der er fedt? Det er fucking fedt, når der er en, der skyder en ildpil efter dig, og så parrier du den med dit svær, og så er der ild i dit svær. Jamen, vi er jo slet kommet til kampsystemet endnu, Morten. For helvede. Det er det bedste ved det spil, for alt andet, det falder fra hinanden fuldstændigt. Ja, desværre. Okay, men så snigerdelen er lige til at lukke op og skide i. Der er du med, Morten. Du men gider jo ikke at snige, når du kan få ild i dit svær. For helt nej, det er rigtigt. De har lært karakterer, der gør dig mere lydløs, og det har absolut ingen betydning. Hvorfor skulle du have det? Nej, præcis. Men jeg var virkelig sådan, fordi at det er trods alt en ting, man kan give Assassin's Creed, det er, at de formår rent faktisk nogle gange. Nu har jeg ikke spillet de sidste 2 Assassin's Creed ordentligt, men at give en fornemmelse af, at man kunne gå i et med en crowd, eller rent faktisk holde sig skjult. Og her, der går det bare op i hat og briller og gøjl, og det, hvilket leder mig videre til en anden ting, jeg lige bliver nødt til at komme med i en bisætning. Nu sagde jeg lige fra starten, at mit hjerte elsker og har meget nostalgiske følelser i forhold til Team Ninja. Ja. De kan altså ikke, om så deres liv afhæng af det, designe en god bane. Jeg bliver ofte forvirret over layoutet. Der er på et tidspunkt, hvor jeg skal snakke med en, og så kan jeg ikke finde udgangen. Og du ved sådan, jeg render rundt, og jeg synes, banedesignet er så frygteligt. Og det er heller ikke hjulpet vildt godt på vej af, at de fleste locations minder meget om hinanden. Ja. Og også blandet sammen med, at grafikken ikke er state of the art. Og kan vi lige snakke om grafikken? Ja, hold kæft for, hvor jeg er skuffet, Kasper. Hvad siger du? Det var det første, som jeg lagde mærke til, hvor jeg bare tænkte, hold kæft. Altså, det var jo det, Morten han nævnte, da vi snakkede om det ved episoden tilbage til starten af året, hvor han sagde, Kasper, det her spil, det ligner lort. det ligner simpelthen et AA-spil, der bliver solgt som AAA. Men ham, der står for PlayStation, siger altså noget andet, ikke? Det skal vi lige tage med. Nå, han okay. Så fedt ud. Ja. Nå, han sagde, wow, det er flot. Nej, jeg gjorde ikke. Nej, prøv at høre, I har ret. Altså, grafikken er ikke specielt fed, men jeg må indrømme, jeg er bare kommet dertil. Mit yndlingsspil fra 2023, det ved alle, det var Tears of the Kingdom. Et spil, jeg heller ikke havde nogen som helst forventninger til. Det er faktisk mit første reelle Zelda-spil, som jeg spillede. Og det er jo heller ikke specielt prængende spil, men det er bare gameplay first. Og jeg føler i sidste ende, at det her det er lidt det samme. Og Jakob, du har hænderne op. Du har 2 fingre op. Jeg bliver nødt til at sige igen, Morten, I respectnice you. Jeg vil så bare sige, den fine forskel, der er på et spil som Tears of the Kingdom. Jeg vil slet ikke putte dem i samme kategori. Lad mig bare komme med min forklaring. Ja. Eller et spil, som jeg spiller røv meget lige nu. Jeg ved ikke, om I har spillet Sifu. Fucking Christ, hvor jeg er besat af det spil. God, ja. De har en meget, meget enkel grafisk stil, som er gennemført i designet, og det har en art direction. Ja. Jeg synes, Rise of the Ronin ligner, at det er art directed med højre hånd, eller venstre hånd, undskyld, det er ikke fordi, jeg synes, det der overraskede mig så meget, det var, okay, jeg skulle lige i gang med spillet, og så da det blev open world, gik det op for mig. Det er jo ikke fordi, det er en øje bag det her spil, men art direction virker som Ghost of Tsushima på dagpenge, og der kan man sige, det er nogenlunde samme tidsperiode. Okay, fint nok. Jeg tror, der er et par hundrede år, der adskiller dem, men alligevel. Men det kan ikke være rigtigt, at Ghost of Tsushima er et spil, der er 4 år ældre og så meget pænere. Altså, jeg tror, det største problem, og jeg vil bare lige komme med, altså det der med art direction, en lille side note, det er, altså det er jo et spil, som prøver at være historisk korrekt i et eller andet omfang. Altså den prøver at være sådan lidt, altså Team Ninja svar på Assassin's Creed, ikke? Mm. Og der er nogle virkelige karakterer, eller virkelige personer hedder det, der har levet der med i det her spil, og så var jeg inde og google dem. Altså, de har jo ikke engang gjort sig umage altså, på at prøve at få dem til at ligne altså, deres historiske counterpart, vel? Og Matthew Perry for Friends er med. Jeg ved ikke, om I lagde mærke til det. Ja, det er så, det skal lige siges, Matthew Perry er en ægte historisk person. Ja. Men Matthew Perry,
da han dukkede op, og der står, karakteren hedder Matthew Perry, han taler til dig, der var sådan, undskyld, hvad? Og i øvrigt Team Ninja timingen, wow, venner, wow. Men ja, de prøver at ramme nogle historiske figurer, men som ikke ligner deres real-life counterparts. Overhovedet ikke. Men jeg tror, problemet med, eller spillets aller største problem, tror jeg faktisk er, at det er en PlayStation-eksklusiv titel. Og med det så mener jeg, at når det er, at du har et spil, som er PlayStation-exclusive, så over for dit publikum, så sætter du automatisk nogle forventninger og en standard, som det her spil på ingen måde kan leve op til. Altså det er jo, når du siger det der med Ghost of Tsushima, et spil, som er lavet af 90 mennesker på daværende tidspunkt, ikke? Det er stilistisk lækkert, det er flot og alle mulige ting, men jeg tror bare, modsat der røvkedede jeg mig. Det der med bare at være i en helt basal, du nævnte noget med, Jacob, at din største fjende i Ghost of Tsushima, det var kameraet. Ja, og det er nemlig helt rigtigt, men det har du ikke heldigvis i det her spil, vel? Det er så fedt, du har den her lock-on, targeting, du har så stor variation af fjender i det her spil også, og nogle af dem er lidt garket, der er blandt andet sådan en fyr, der har sådan en kæmpe bæverklør, eller hvad fanden det hedder, eller Wolverine-klør, en eller anden art, på sine hænder og sådan noget. Men du har så mange forskellige bosses og fjender, at jeg aldrig rigtig når at kede mig i world exploration og i world objectives, eller hvad man skal kalde det, hvor jeg bare har bygget mig. Men jeg er enig, alt der har noget med selve hovedhistorien og spillet at gøre der, ja, det sejler. Okay, jeg bliver lige nødt til at sige noget, fordi det er faktisk også et af mine kritikpunkter, og jeg er rigtig glad for, og det er jo oprigtigt talt, fordi jeg ønsker ikke, at nogen skal sidde og spille et spil i 30 timer, som de hader. Jeg hader det heller ikke, jeg var bare meget mellemfornøjet. Mm-hmm. Ja. Men jeg er glad for, at du har haft den oplevelse, men et af mine kritikpunkter er nemlig, at fjendernes variation er nærmest ikke eksisterende. Er det rigtigt? Havde det sådan? Nå? Jeg er fuldstændig enig, Jacob. Nå, okay. Det er også en af mine kritikpunkter. Ja, og jeg er ked. Jeg synes, alle bosskampene mindede om hinanden, og jeg synes, det begyndte at prøve at høre, God bless Team Ninja for i det mindste på det punkt her at prøve. Fordi, hvad fanden kan man gøre? Kan man, du ved, bare lave en ny samurai? Så de prøver at mixe det op med, så er der nogle, hvad hedder sådan noget, udenfrakommende fraktioner, nogle udlændinge, der har, du ved, ammunition, krudt, og jeg ved ikke hvad, så prøver de også at mixe det op med, jo, som du sagde, der er en fjollet Wolverine-mand, som virker som noget for et Metal Gear Solid-spil, der havnede det her. Og så for at mixe det endnu mere op, så er der nogle gigantiske brød, som begyndte at blive mere og mere fjollet, og så til sidst, hvor jeg sådan, nu kan jeg ikke mere. Så en fjendetype, som de finder på, det er vildsvin. Og nu var jeg sådan, altså nu... De har virkelig anstrengt sig for at prøve at skabe variation, men jeg synes desværre ikke, den er der. Det køber 100%. Altså, når jeg sidder og roser det her spil, kære lytter, så bliver jeg også nødt til at forstå, det er, jeg mener det virkelig som et altså slå hjernen fra spil, hvor jeg bare har nydt det på den måde. Ikke også? Altså, vi har haft nogle virkelig, virkelig intense uger her på det sidste, og det har været en fornøjelse at kunne spille et spil, når det er, man kommer... Nu arbejder jeg hjemmefra, ikke? Men når man er færdig med at arbejde sådan rigtigt, eller hvad man siger, så kan man sætte sig ned og spille noget, som ikke kræver alt din koncentration, hvor du bare kan hygge dig og gå rundt og have igen et fedt gameplay. Jeg synes, der er så mange forskellige, eller undskyld, der er tre forskellige stances, ikke også, hvor du kan have dit svær, men du kan variere det med enten at bruge bue og pil, en riffel eller en håndpistol eller sådan en revolver. Ikke? Altså, jeg hyggede mig så meget med bare at gå rundt og sidde og høre podcast imens. Det var det, jeg sagde. Det der med sådan at sidde bare og slå hjernen fuldstændig fra. Sidde bare og have en god oplevelse. Ja, det er et dejligt podcastspil. Ja, undskyld, Kasper. Nej, men det er din tur. Kom med det. Okay, fair nok. Jamen, så tager den lige hurtigt. Nej, det behøver du ikke. Det er fint nok. Jeg er vant til det, Jacob. Nej, jeg synes også, det er interessant, Morten, det du lige nævner med, at det er sådan et slå hjernen fra spil, og du lytter til en podcast i mellemtiden. Ja, fordi der er ikke særlig meget soundtrack eller lydeffekter, der er værd i det her spil overhovedet. Det har ingen betydning. Jeg synes også, fjendedesignet, det er... sgu meget generisk og bliver lynhurtigt ensformigt. Men også når du kommer til, selvfølgelig, bare for at være lidt positiv, kampsystemet, det fungerer bare 100%. Altså der kan man virkelig fornemme, at Team Ninja, de har mange års erfaring inden for det, også med deres Nioh-serie, at når du kommer til det med flydende og skifte mellem de forskellige våben og teknikker, jamen så kører det bare 100% på alle cylindre. Og det er så også noget af det bedste, jeg lige kan sige om det. Men det er sjovt, ikke også, når I sidder og kritiserer spillet. Altså, det er sjovt, for jeg er så enig med jer. Altså, på alt, hvad I siger, alle jeres kritikpunkter, synes jeg oprigtigt talt, I har ret i.
Jeg forstår virkelig godt, hvorfor man sætter sig ned og spiller det her spil, og så bliver skuffet. Fordi det er... De har ikke opfundet den dybe tallerken, og det er ikke Ghost of Tsushima, men det synes jeg er en god ting, for jeg kunne ikke lide Ghost of Tsushima. Mm. Og så igen, jeg er så samurai-liderlig lige nu, ikke? Altså, jeg har bare lyst til at være, altså, Blue Eye Samurai, jeg har bare lyst til at være, altså, i Shogun, altså, jeg har... Det er den der, hvad hedder det, tværmedielle, eller ikke aftalte tværmedielle produktion på en eller anden måde, som bare alting går op i en højere enhed for mig. Ja. Ej, hvor er det fedt. Jamen, jeg kender det, og min kærlighed til Sifu nu, udover det er et fantastisk spil, en god 9 ud af 10'er, det er, at jeg har jo dyrket med min kæreste Warrior-serien, der er havnet på Netflix nu, langt om længe, så alle kan se den, og den er de 3 sæsoner, og vi røg igennem dem på 3 uger, så jeg har bare brug for det der martial arts fix, og der fandt jeg Sifu, og det her, det er din Blue-Eyed Samurai Shogun fix, som du finder i Rise of the Ronin. Jeg skal bare lige spørge, Morten, og det her, det, igen, du behøver ikke svare på det, hvis det er for personligt, men så du tager imod al den her kritik, men det gør ikke ondt på dig, når vi kommer med det, vel? Du ved, fordi du har ikke sådan varme følelser til spillet på den måde. Hvor er det flinkt? Ej, hvor er du sød, Jacob? Okay. Du er alt for sød til os. Hvad er det? Jeg ved ikke, om du lægger mærke til tonen over for Kasper. Altså, prøv at, jeg elsker jo... Det, er jo, altså, det her, det er jo en af grunden til, at jeg synes, det er fedt at lave podcast. Det er jo at bare sidde og diskutere ting. Man behøver altså ikke at være enig. Altså, hvis det var, at mine følelser blev såret, fordi at der var et popkultursprodukt, som jeg kunne lide, som du ikke kunne lide, altså, så synes jeg måske, at jeg skulle søge en psykolog. Okay, men jeg ved ikke, om du har hørt om internettet. Det virker som om, at mange ikke har det på den måde. Men jeg er rigtig glad for, at vi kan snakke om det her, fordi så vil jeg fortsætte. Endelig give den gas, Jacob. Kom så, kniven! Nej, men lad mig bare lige faktisk både en videreførsel af, hvad du sagde, Morten, men også for at gå videre på dit argument, Kasper. Mm. Jeg ved ikke, om det var det, I sagde, men spillet har et kampsystem, som desværre er, jeg sagde det der, vanedannende, det er kampsystemets skyld. Og kampsystemet er desværre enormt underforklaret, men jeg ved godt, at jeg bliver nødt til at indse, at jeg er snart 40, og at spiludvikling er gået i den retning, der er, jo mindre vi kan forklare spilleren, jo bedre synes folk, det er af en eller anden mærkelig årsag. Så vi fjerner bare al forklaring. Og det er faktisk ikke, fordi jeg tror, at det her spil ikke forsøger at forklare om kampsystemet, men holy shitballs, der gik mange, mange timer, før jeg fandt ud af, at jeg kan udskifte ikke bare mine 3 stances, men jo, mine 3 stances kan jeg skifte imellem, men jeg kan også udskifte en sådan faneblad ind i menusystemet, så der er endnu flere stances. Ja. Hvor jeg var sådan, okay, det åbner jo op for noget nyt, fordi at der var på et tidspunkt, hvor jeg synes, jeg gav for lidt skade, og så skal man åbenbart forsøge at tilpasse det, som åbner op for noget helt andet. Men kampsystemet, yay. Jeg ved, at der er nok nogen af vores lyttere, som bliver rigtig vrede, hvis vi ikke lige nævner, kampsystemet er inspireret af Sekiro, Shadows Die Twice, fordi der er hele den der parering, gnist-ting, et spil, jeg desværre slet ikke har dyrket nok, men som jeg er en kæmpe idiot, der tænker, det kan jeg godt gennemføre nu, hvor jeg har gennemført Rise of the Ronin, fordi hey, hvor meget sværere det her kan det være? Ja, det kan være røv meget sværere. men det er et velfungerende kampsystem, og når du først får det der ind i ryggraden, eller det er sådan en helt naturlig muscle memory med, hvornår du skal parere, fordi at du kan lave sådan noget, der hedder, hvad er det, de har oversat det til på dansk? Er det sådan noget gnistparering, tror jeg det er, de kalder det i den danske oversættelse? Pas. Ja, jeg spillede det med den danske oversættelse. Det gør også. Okay. Jeg læste det ikke, for fanden. Nej, men drenge, lige en hurtig ting. Sony, God bless. Jeg ved godt, I gør jeres bedste. Men vi bliver nødt til at snakke om, hvordan vi oversætter sejre. Fordi det kan ikke være rigtigt, at der er nogen, der siger, du skal tage dig af de der ballademager hen i byen. Hvor er det sådan, nej, det kan jeg ikke tage seriøst. Det er fucking skoleoversættelse. Jamen det er nemlig det, og der er nogen, der siger, der er nogle 20 knægte, der har været her. Hvor jeg sådan, nej venner, stop. Hvorfor skal I putte knægte bag på 20? Bare sig 20. Bare på 20. 20 er helt fint. Ballademager og 20 knægte, venner, nu stopper I. Jeg kan ikke tage det seriøst. Nå, men de der... counterknister. Er der ikke nogen af jer, der vil tale om det? For det er sgu ret sejt. Jamen, jeg synes jo generelt, alt gameplayet, synes jeg jo som sagt, er ret velpoleret. Og jeg er ikke særlig god til parries. Jeg tror simpelthen, det er fordi, jeg har ikke sådan desværre musikalsk sang, eller musikalsk tække. Jeg kan ikke høre en rytme, simpelthen. Så for eksempel Hi-Fi Rush var et spil, jeg ikke har gennemført, fordi jeg er så dårlig. Jeg kan simpelthen ikke høre beatet. Jeg kan ikke høre det.
Ja, og hvor er det grineren? Ja, og ja, det er trist jo. Det er jo. Nu kan jeg mærke, nu gjorde det ondt, Jacob. Ja, okay. Jeg, men det er jeg virkelig ked af. Han gjorde sig selv ked af det, du. Du skal sparke mig. Hvad hedder det? Tag nu dine støvler på. Hvad hedder det? Jeg synes jo simpelthen, at det her spil, jeg synes det trænede mig. Fordi det er sådan en light udgave af Sekiro, for eksempel. Ja. Du ved, det er overhovedet ikke lige så punishing. Så jeg fik ret meget tække for det, og lærte, du ved. Det var de gange, hvor jeg slukkede min podcast. Det var sådan i de svære bossfights, hvor det simpelthen var vigtigt, at jeg ligesom skulle høre. Man skal have sensorne der. Ja, der skulle jeg simpelthen bare kunne høre, okay, counter. Og jeg synes, det er så fedt. Ej, jeg synes, det er godt. Jeg synes, alt, der er med kampsystemet, er virkelig godt. Jeg er dog enig i det, du sagde der med, at de forklarer det for lidt. Der var mange ting, hvor det var sådan et tilfælde, at jeg fandt ud af, åh, okay. For jeg lå mærke til, hvorfor er det, at jeg står anderledes med mit svær lige pludselig? Og så kunne jeg simpelthen ikke regne ud, okay, det må bare være noget, der sker. Men så fandt jeg ud af, nej, det er fordi, jeg kom til at trykke R1, og så går til højre på min controller. Og det er ærgerligt over. Det er sådan, du ved, det er ikke noget, hvor man føler sig klog som spiller. Det er noget, hvor man føler sig dum, fordi man ikke har læst på lektien. Men jeg skippede hele tiden. Så. Yeah. Det var min. Og du ved, jeg synes lidt, det er den ting, som er noget, hvor de fleste udviklere desværre har taget den forkerte lektion fra Souls-like-spillene. Og det er, at når man laver en tutorial, og der er jo god hjælp med en tutorial i det her spil, så får man ikke spilleren til at opleve de ting intuitivt. Der kommer bare en eller anden boks i midten af skærmen, som har alt for lille skrifttype og alt for meget tekst, til man overhovedet kan forstå, hvad der foregår. Over til dig, Kasper. Ja, tak. Nu var vi også inde på de der forskellige stillinger, som der er alt efter, hvad det er for et våben, man har. Der har man jo også de der forskellige teknikker, angreb, som man kan bruge. Forstod I nogensinde, hvilken fordel det gav? Jo, en gang imellem, så kunne det være, hvis man havde sådan et stort spyd lignende, så kunne man svinge, og så selvfølgelig ramme flere fjender på den måde. Ja. Men ellers så synes jeg bare ikke rigtigt, at det gav noget særligt, udover, ja, igen. Men det er sjovt, for det var lidt apropos det, Jacob sagde. For mig så var det ret sent i spillet, at jeg faktisk fandt ud af det her, og det havde sikkert været en kæmpe fordel, hvis jeg havde vidst det noget før. Ja, spillet er for dårligt til at kommunikere nogle af de her ting ud. Eller også skal det i hvert fald sådan være bedre til at fortælle, at du skal gå ind og læse ind i sin, altså sin, sit hvad kan man sige, udviklingssystem. Det er gemt væk bag en masse menuer. Ja, det er det. Ja, men jeg er glad for, at I har samme opfattelse, fordi at jeg følte mig så røvdum, da der var gået, jeg vil ikke afsløre for mange timer, men mere end en, før det gik op for mig, at det røde symbol, som står meget, meget småt ud for en fjendes health, det betyder, at du bruger en dårlig stance nu. Ja. Og der gik meget lang tid, før jeg forstod at komme det, til livs. Jeg har lige jeg har lige fundet ud af det. Jamen, er det ikke skørt? Jo, det, er det, ikke det skørt? Vidste jeg ikke, det der. Hvad for nogle våben brugte I? Det vil jeg gerne lige høre. Fordi det er en af de sejeste ting. Det er våben, stansene og alle de muligheder, der er der. Skal jeg starte, Morten? Lige på det her punkt. Tak skal du have. Jeg prøvede rigtig meget forskelligt, må jeg nok indrømme. Der var ikke nogen deciderede favoritter. Jeg gik også efter, jamen, hvad er det for nogle stats, der er her? Hvilket har den højeste damage? Eller hvad er det for nogle specielle effekter? Gør mere i skade på fjender uden våben? Eller når de har fuld liv, så gør du måske mere skade ved det første hook. Du gør mere i skade, jo mindre liv du har. Sådan nogle ting meget Diablo-ish. Så der skiftede jeg hele tiden, hvor man hele tiden blev bedre med våben, jo mere man brugte dem. Jeg tror, at et katana i hver hånd var det, jeg brugte fedt. Allermest. Men ellers så havde jeg også et tungt våben altid som sekundært, ikke? Så det kunne være sådan stort. Der var så mange våben, jeg gerne ville bruge. Jeg ville gerne bruge dobbeltsværs ting, som du for eksempel nævner, fordi jeg synes, det så sejt ud. Ja. Men det, i sidste ende, så var jeg bare, jeg havde langt større succes med den helt almindelige katana, som var den øverste mulighed. Ja. Det synes jeg bare var fedt. Noget jeg også synes, at hvad brugte du, Jacob? Jeg er så ked af, at jeg slet ikke fik udforsket den del nok. Der var nogle våben, som jeg er per definition og principiel årsag ikke vil røre. Du ved, det der gunsvær, det lugtede lidt for meget Final Fantasy til mig. Til gengæld så blev jeg nødt til bare at forelske mig i Toshiro Mifunes tohånds katana. Jeg tror, det hed en Uchibara eller sådan noget, som var sådan, det store tohåndssvær, som han bruger i De Syv Samuraier, hvor at da jeg først begyndte at bruge det, altså, once you go on a
Chibata, eller hvad det hedder, You Never Go Back. Jeg fucking myrdede. Hold kæft, det var sejt at have en tohånds katana. Jeg kunne aldrig tage sådan en almindelig en igen. Hold kæft, det var sejt. Men Nej. Jeg skiftede mellem enhånds og tohånds katana. Fuck, det var sejt. Hvad vil du sige, Morten? Jamen, jeg vil bare sige, det var fordi, jeg synes, at dem var sådan lidt for langsom. Altså, det er jo det der, hvad hedder det, broadsword-agtige ting der, ikke også? Altså, i andre spil, ikke? Altså, den var sådan lidt for tung at sidde og bruge. Men det er jo igen, hvor jeg vil gerne have lidt mere smidighed og hurtigt dodge mig væk. Jeg synes det er et mega sjovt spil, og jeg synes alt gameplay det var en fryd. Men igen, jeg tror, hvis du går ind med henblik på, at som I jo har gjort, altså og også mig for den tages skyld, at nu skal man gå ind og få en eller anden form for god historie og så videre, jamen så bliver du skuffet. Men det er sjovt, for det kommer til lige om lidt. Ej, hvor har det her spil været svært at anmelde for mig, fordi apropos, jeg forstår jo godt, hvad I siger, men jeg må bare være tro mod mit hjerte. Altså, jeg er jo også sådan, hvis du kan jo ikke bare, fordi at du godt kan se, at det er en dårlig fest, du har været til. Hvis du har haft en god fest, så kan du ikke sige, at det har været en dårlig fest. Jo, så har det jo været en god fest. Kasper og Jacob. Ja. Hvad er det, du plejer at sige, Jacob? Morten, jeg hører dig. Jeg respekterer, hvad du siger. Du skal ikke respektere mig. Men jeg forstår... Nej, okay, fair nok, så vil jeg ikke respektere dig længere. Nej. Det er så fint. Jeg er så glad, men også meget overrasket over, at du har haft den her gode oplevelse, fordi jeg synes bare, at også alt det med exploration i hele spillet, det er fedt, så fyldt. Det er et spil, der ikke tager sig så seriøst. Altså, hvor er det? Nej, det er så forfriskende. Altså, der er alle spil, vi sidder og anmelder, alle fucking spil, der kommer ud, det er sådan nogle overhat, det er sådan en fucking simulations-ting, som sidder og tager sig selv så fucking seriøst. Alle prøver at være the last for os. Ja, jeg kigger på jer, Plague Tale. Det er I ikke. Det er I ikke. Og jeg synes, det der er fedt med det her spil, det er bare en sandkasse, du kan boldre dig i og myrde på de mest blodige måder overhovedet. Ej, hvor er det fedt, mand. Ja, og det vil jeg også give, at jeg var svært begejstret for, fordi ikke fordi jeg er en af dem, der siger, vi lever i en ny poetansk tid, men hvor er jeg glad for, at jeg sidder og spiller et samurai-spil, hvor de ikke holder sig tilbage med blodet. Præcis! Ja, altså, det var virkelig, virkelig fedt, at de går efter den, fordi jeg var så bange for, at det skulle blive sådan en form for renskuret, poleret udgave, hvor der lige pludselig ikke var blood spatter, når man fucking chopper folk midt over, ikke? Ja. Så det var jeg svært begejstret for. Jeg tror bare, trigger warning, lytter, jeg tror godt, man kan fjerne det, hvis man vil det, og skal lære ned for blodet. Det skal man selvfølgelig ikke. Ja, men den del kunne jeg også godt lide. Jeg har nogle andre noter, som jeg gerne lige vil have med. Den danske oversættelse, bare lige for at sætte punktum i det argument tidligere. Den danske oversættelse ender med at forvirre mig på et tidspunkt, så står der, at jeg skal snigløbe målet, som tog mig lang tid at finde ud af, at det bare betyder myrt målet. Men okay, det er simpelthen bare en dansk oversættelse, som skal måske forestille at være ikke anekronistisk, men det virker bare gammeldags. Og så er det også virkelig forfriskende at spille et spil, som er lavet af så uforskammet glade katteelskere. Fordi holy shit, hvor er det åndssvagt, men også dejligt, at der var en dame, der på et tidspunkt var lige ved at rive tøjet af mig, ren og skær liderlighed, fordi jeg havde samlet 27 katte sammen til hende. Og det var dejligt at se. Det var på et tidspunkt, hvor jeg tænkte sådan, at dem, der har lavet det her spil, utroligt katteelskende, men hundehadende. Fordi jeg myrdede nogle hunde, men så på et tidspunkt, så kan man også finde en lille shiba, eller en shibu, eller hvad de hedder, som har nogle ting. Du kan klappe den, ja. Og så fragter den nogle ting i sådan en halskæde til dig, som også er meget, meget sødt. Den del er jo sådan gakket og fjollet, men også ret grineren faktisk. Og det igen et sted, hvor spillet bare er Ghost of Tsushima på dagpenge. Det er sådan, i Ghost of Tsushima var det ræve, her er det katte, som du finder. Og det er det eneste sted, hvor spillet er grafisk imponerende. Det er, når du tager den her kat op i favnen og ser på den her nærbillede af den her kat. Der er det faktisk, du ved, visuelt ret flot. Ja, det er sgu mere end hvad man kan sige om hundene. Ja, de er ikke godt lavet. Ja, de er ikke godt lavet. Det er altså, jamen igen, meget er sådan moderat. Okay. Ja. Har du andre noter, inden vi kommer hen til konklusionen, Jakob? Nå, lad mig lige se her. Ja. Det stiller det eksistentielle spørgsmål. Hvad hvis Assassin's Creed var mere som et Souls-like? Og så har jeg også... Nej, det var, jeg tror også, vi kom ind på det, men handlingen er, at alle dør, men ingen dør. Du ved, det er sådan, hver gang jeg har choppet en ned, så er der alligevel en eller anden, der vender tilbage igen. Det var som at se en Marvel-film, hvor jeg havde det sådan... Haven't we done this already?
Er du ikke død, og folk, der bare bliver ved med at vende tilbage? Det fik jeg lidt lange løg af. Men det, jo, det var alle mine noter. Ja, men skal vi så ikke prøve at komme med vores konklusioner, så vi kan putte få nogle stjerner på det? Og det er jo, inden vi hopper til konklusionen, Morten, ja, nu afbryder jeg dig alligevel. Ja, ja. Nu har vi også snakket meget om den danske oversættelse. Hørte I det ellers på engelsk? Ja, kørte det. Nej, men det var fordi jeg kørte japansk. Jeg synes den engelske udgave, den var helt igennem forfærdelig. Okay, altså, prøv, er du sådan en amatør skuespil? Altså, er du sådan en weed? Hvad hedder de der anime? Ja, en weep. Det er helt sikkert. Ja. Hvorfor? Hvad er det med det? Det er noget. Fordi den engelske udgave lyder forfærdeligt. Det lyder som om de prøver alt for hårdt nogle gange at ramme den der lidt japanske stil. Men det ved du ikke om de gør, fordi du forstår jo ikke den japanske. Så det kan være det er de dårligste skuespillere i hele verden. Jeg har set nok anime til at vide om det lyder godt eller ej. Okay, og det kan jeg sige, det lyder meget bedre. Jeg tør jo ikke, altså jeg er så bange for, Kasper, at det er dig på teamet, der skal have det der Stellar Blade, der kommer der. Fordi jeg er bange for, at det bare bliver sådan en boksfest for dig. Altså, hvad sker der? Det er sådan, tak for det, Morten. Ja. Ej, det var jeg også lidt skuffet over. Okay, Morten, nu må du godt fortsætte. Jamen, jeg synes at vi skal komme med vores konklusion, for jeg er sikker på, at det er jo også, igen, jeg synes, det er jo, man kan godt høre noget, at der er kritik, og I er skuffede, men hvor skuffede er I egentlig? Og så lad os prøve at få nogle stjerner på, og sidde og se, hvor vi lander i forhold til. Kasper, jeg synes jo, at du skal have lov til at starte som anmelder fra Kandego. Ja, tak. Jamen, jeg vil egentlig prøve noget lidt anderledes, og så frem for at læse op, hvad jeg skrev i min endelige konklusion på arkaden.dk, så vil jeg i hvert fald prøve at komme med noget direkte fra hjertet af. Det tror jeg er en fejl, Kasper. Meget muligt, vi tager det som det kommer. Emil, jeg ved at du hører det her, og du er jo rimelig god til at tage tid på, hvor lang tid vores konklusioner kører. Det har du i hvert fald gjort med Mikkel. Så det er også fordi Mikkel start uret. Ja, okay. Yes. Kammerater, gamer, Sony ponies, sådan gal igen. Hvad vi havde regnet med ville være et fantastisk samurai drama endte desværre med at være en total halvlunken omgang sæbeopera drama. Det er desværre ikke en titel, der lever op til, hvad man kunne have håbet på, udover at det ganske vist har utrolig underholdende kampsystem og gameplay. Dog har det også en virkelig stor åben verden, fyldt med ligegyldigt indhold, og i det hele taget, det med, at man skal indsamle en helvedes masse katte, bare for at gøre en eller anden katteelsker tilfreds, gør ikke mig tilfreds. Jeg vil dog sige, kampsystemet rammer plet hver gang. Ja, fjendedesignet det er lidt ensformeligt hen ad længden, men bosskampene er super energiske. Hvis ikke du er opmærksom hele tiden, så vil du blive straffet. Og der var mange karaktererne, jeg egentlig godt kunne lide, og som jeg synes var ganske velskrevet. Dog synes jeg også, at det her spil, det rammer ved siden af med alt andet. Historien den falder lynhurtigt fra hinanden, og de valg, som spillet sælger sig selv på, er op til dig og kan skabe den her verden, og konklusionen er meget tæt på en lodret løgn. Derfor synes jeg, selvom jeg godt kan se, at det her spil har sine styrker, at det er enormt skuffende, og derfor får det 3 ud af 6 stjerner. Okay. Du startede godt på det konklusion, Kasper. Du skulle have skrevet det ned, så havde det været fedt. Ja. Og det var en virkelig stærk start. Det må vi gøre næste gang. Ja. Det var en rigtig, rigtig stærk start. Lad os holde fast i det, så. Ja, fedt nok. Ja, men Ensley, du får lov til at tage den her. Okay, er I klar? Kammerater, det er samme som Kasper. Det. Det var enormt. Jeg kunne ikke være mere enig, Kasper. Jeg tror, hvis man havde spurgt mig, efter jeg havde spillet 3 timer, så havde jeg nok givet det en medlidenheds 4 ud af 6. Mm. Men jeg lander altså også på en solid 3 ud af 6. Og det understreger endnu en gang, at det vi har snakket om her, vi har haft mange kritikpunkter, men det er jo ikke en shitfest. Det er jo ikke et debilt dårligt spil. Det er et spil, der på ingen måde lever op til, hvad Sony måske havde brug for på det her tidspunkt. Og det er jeg ærgerlig over, og jeg har på fornemmelsen, at det her kommer til at floppe gigantisk. Jeg har ikke set nogen tal, men det er fandme startet på en skidt fod, eller hvad man siger. Jeg nyder dog ikke, Kasper,
figurerne i lige så høj grad, som du gør. Der er to eller tre figurer, som jeg godt kunne lide. Det var hende der lægen, sygeplejersken, hende der havde den botaniske have. Ja. Så var det ham, den fjollede gamle mand med bowlerhatten, og så var det ens makker, som desværre mindede meget om standardfiguren, jeg havde skabt til mig selv, så vi lignede bare to tvillinger, der rendte rundt. Men der var nogle figurer, jeg godt kunne lide. Kampsystemet er fedt, men hold op, hvor var det bare en pligt at komme igennem de sidste 15 timer af det her spil. Og de sidste 6 timer, hvor jeg bare bestræbte mig på at komme igennem, var ikke super fede for mig. Og så synes jeg også, spillet er simpelthen en... Igen, det er vigtigt for mig at sige, det er ikke en øjebæg. Og loading-siderne er virkelig korte, men vi lever altså i en tidsalder, hvor at Spider-Man 2 har et split-sekunds loading-tid, og det spil er jo Mona Lisa sammenlignet med grafikken i det her. Så jeg giver det en solid 3'er. Over til dig, Morten. Ja, det er sjovt, hvad hedder det, fordi jeg var jo ikke specielt glad for Spider-Man, og jeg tror igen, det er faktisk, altså det kommer jo ned til, altså Spider-Man 2, Spider-Man 1 havde det ret fint med. Men det er jo igen, fordi jeg synes, gameplayet i det første i Spider-Man 2 blev meget det samme. Altså du ved, der var ikke, jeg har sagt det mange gange i podcasten, men for mig Spider-Man 2 var fedt. Nej, det var det virkelig ikke. Det var det ikke. Hvad hedder det? Jeg synes, det var det der med, hvor, altså i det første Spider-Man-spil, der var alle bosskampe, de var mekanikbaseret, ikke? Dr. Octopus med alle hans arme, du skulle holde styr på alle armene og svinge der rundt. Vulture og Electro, det var oppe i luften, når du skulle sidde og duellere mod to på samme måde. Alle bosskampe i Spider-Man 2, det er bare slå, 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 pause. Ny wave. Slå, slå, slå. Det er så kedeligt. Nå. Men ved du hvad, det spil rammer? Right in the feels. Right in the feels. Kæft, det var en god historie. Ja, men jeg har ikke været med dengang, I anmeldte Spider-Man 2. Nej. Så jeg synes, vi skal starte podcasten forfra nu og anmelde Spider-Man 2. Fordi fuck et mesterværk. Jeg er så med på det. Nå, undskyld. Det var et tidspunkt. Nej, det er så godt. Okay, ja, men her kommer min konklusion til Wrath of the Ronin. Og jeg vil gerne sige fra starten af, jeg taler fra mit hjerte. For Rise of the Ronin er det bedste Assassin's Creed-spil, jeg har spillet siden Black Flag. Og det mener jeg som en kæmpe kompliment. Som lytterne ved, så har jeg længe været træt af den trivielle Ubisoft-formel, som alt for mange spilstudier har tilegnet sig. Men Rise of the Ronin smider tilpas mange nye idéer ind i en velkendt formular til, at jeg har elsket min tid med spillet. Alt kommer ned til, at Rise of the Ronin har et suverænt godt gameplay. Og spillet vinder på, at det ikke prøver at være en simulator, men et computerspil. Noget, som føles sært friskt i 2024. Spillet er desuden stort, men respekterer din tid, og med det mener jeg, at det respekterer din tid med ekstremt små ting. For eksempel, når du kalder på din hest, så skal jeg ikke til at gå op på den, det skal automatisk, når den kommer løbende. Der er masser af muligheder for fast traveling. Du kan have et uendeligt antal gear på dig, og samler med et enkelt klik loot op, og hvis item det ryger under et bestemt level, så sælger eller destruerer spillet det til med selv, automatisk. Ja, herre goddamnluger. Ghost of Tsushima er måske flottere end, og mere stilistisk lækkere end Rise of the Ronin er, men Rise of the Ronin er bare et bedre og sjovere spil. Og i sidste ende, så er det det eneste, der betyder noget. Nemlig, er spillet sjovt? Og det synes jeg sgu, det er. Så nu kommer den kontroversielle karakter. Guys! 5 ud af 6 stjerner! Okay. Okay. Jeg var så bange for, at morfar skulle hen på plejehjemmet, hvis du havde givet det topkarakter. Nej. Men 5 ud af 6 kan jeg lige tåle. Og jeg vil også samtidig sige, at det er 5 meget små stjerner. Det er også en stor 4, hvad hedder det. Og jeg har virkelig sådan gransket min sjæl. Kan jeg give den her karakter? Fordi jeg er den første, det er også det, jeg sagde. Jeg giver jer ret i alt, hvad I siger. Den fortjener ikke 5. Men jeg hyggede mig så meget. Og så kan man ikke, hvis alle andre står og siger, det skal være en dårlig fest, mand. Så skal du ikke gå med på den. Du skal ikke være en medløber for filan, altså. Så det er godt. Det er sgu meget godt spil. Men I har og ret, det vil jeg sige, Morten, det her har været en meget civiliseret debat, men jeg elsker at respectinize, når folk ikke går med på lemming-flok-mentaliteten. Det skal lige siges, at jeg havde faktisk ikke set din anmeldelse, Kasper, eller tjekket Metacritic, før jeg havde gennemført spillet, fordi vi fik det jo i overordentlig god tid. Ja. Så vi nåede at, eller det går jeg ud fra, vi alle sammen gjorde, nåede at danne vores mening længe før vi så, hvordan spillet fik en lidt
kan vi sige lunken modtagelse, uden at være 100%. For hårde. Ja. Ja. Og jeg kan huske, jeg var simpelthen så spændt, hvad hedder det, jeg var oppe, hvad hedder det, fordi jeg skulle lave sådan en, nej, var det bare en social sammenkomst, der var oppe i, jeg så dig i hvert fald for et par uger siden, hvad hedder det, Kasper, og ja. Der kan jeg huske, der trykkede jeg dig lidt på maven, bare lige sådan for at fornemme, hvad det var, og jeg kan huske inde i mit hoved, ja. For det var inden at anmeldelsen var der kommet ud, ikke? Mm-hmm. Så, hvad hedder det, så kan jeg huske, jeg trykkede lidt på maven, og du sagde en eller anden kommentar, hvor det i hvert fald var som om, at du ikke var helt glad for det her spil. Og der sad og tænkte, hvad? Er jeg alene? Ja. Er jeg... What? Og du havde ret. Du er helt alene, Morten. Så er alene, Morten. Ja. Ja. Så selvom vi respekterer dig, så er du alene, mand. Du er kraftet, man. Jeg er så overrasket, for jeg kan nemlig også godt huske, at du trykkede mig lidt på maven en gang imellem. Det lagde jeg godt mærke til, hvor jeg tænkte, okay, det er fordi, du bare vil have den mest pessimistiske holdning, fordi du vil have ret. Efter fra... Jeg er bekymret for PlayStation i år, fordi at ja, de har haft et kæmpe hit med Final Fantasy 7 Rebirth har været et anmelderhit, men jeg tror ikke, det kommer til at sælge specielt godt. Og jeg tror, selvom Helldivers 2 har været et kæmpe succes, så alle de andre spil, der har været, de har ikke klaret sig specielt godt sådan anmeldermæssigt. Og de mangler de her spil. Og jeg tror jo, at det største spil, der kommer i år, kommer til at være Indiana Jones. Bare Machine Games, det tror jeg, glæder mig til. Hvad er det hedder? And the Great Circle, eller sådan noget? Ja, det er en dårlig titel. Det er en lortet titel. Hvad glæder du dig mest til i år af spil, Jakob? Åh, fuck mig. Jeg har faktisk lige siddet og lavet min liste over imødesete spil i år. Lige et øjeblik. Snak lige om noget andet, så kan jeg lige finde frem. Kasper, fordi jeg kan jo fortælle, at jeg tror jo på, at de der AAA-oplevelser, som vi alle sammen efterspørger en lille smule, de kommer jo over hos Xbox. Det kan man jo ikke komme udenom, ikke? Og selvom at PlayStation har haft en meget, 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 meget stærk start i min optik her, altså med udgivelser med i 2024, så tror jeg, at de der store heavy hitters, altså årsager til at anskaffe sig en konsol, dem tror jeg, at, dem tror jeg virkelig, at Xbox de kommer med, både med Hellblade 2, med Avowed, som jeg ser meget frem til, og så selvfølgelig med Indiana Jones. Ja, helt sikkert. Har du fundet det liste? Tak, Morten. Du sagde det. Det er Hellblade 2, som jeg glæder mig absolut mest til i år. Det er et spil, som jeg har set frem til længe. Og jeg ved ikke, om I har set traileren til det der nye Marvel-spil, der hedder 1943, eller som shit. Ja, Rise of Hydra. Lige præcis. En trailer, der ser så blødende smuk ud, og det er simpelthen fordi, at det er den samme ansigtsteknologi, de bruger i det spil, som det er den, der er i Hellblade 2. Og det, den grafik, du ved, altså, det er stadig, jeg siger ikke, at det her, det er, nu er vi out of Uncanny Valley. Den er der selvfølgelig stadig, men det her, det er noget af det smukkeste, jeg har set indtil videre. Og Hellblade var et spil, som jeg først ikke brød mig særlig meget om. Vi anmeldte sådan noget, vi lavede sådan noget, der hed Natspiller i Honduras-regi, hvor vi spillede et spil om natten, mig og min makker Elias. Og vi havde hed Hellblade frem, og jeg tror, vi var ikke skudt ind på, hvad det var for en type spil. Vi troede, det var lidt ligesom God of War. Mm. Jeg forstod det ikke. Så hiver jeg det frem, altså flere år efter, for et par år siden. Og det er så fucking godt. Jeg elsker Hellblade. Jeg elsker, hvad det gør, det psykologiske drama ind i hovedet på hovedpersonen. Jeg elsker faktisk også, og jeg er blandt de fire mennesker, der godt kan lide kampsystemet. Yay, fire mennesker, rejoice. Og jeg synes, det her spil ser så fucking godt ud. Jeg har glædet mig til det i, hvad er det, 7 år eller sådan noget? Ja. Det er jo forsinket og forsinket og forsinket. Men nu sker det, venner. Nu kommer det i år. Nu kommer det, og det der er interessant, for jeg er ret enig med dig. Jeg har ikke, jeg tror, min problem med Hellblade 2, det er, at jeg har ikke set traileren, der sælger mig på det. Jeg glæder mig til det, fordi jeg ved, det første spil er virkelig godt. Jeg er meget enig med dig i, det er fantastisk. Vi har faktisk tænkt os at lave sådan en anmeldelse af det her op til, altså det første, fordi jeg fik det aldrig gennemført, på trods af, at jeg godt kunne lide, hvad den gjorde. Det stressede mig helt vildt meget med, at der var den der permadeath-ting. Spillet fortæller dig i det første Hellblade, at hvis du dør for mange gange, så er du færdig. Så skal du starte forfra. Og det gør man. Det var død så mange gange, så tænkte jeg, nej, det jeg overgår det ikke. Men jeg glæder mig til det. Det er jo sådan et spil, som rigtigt respekterer din tid. Fordi de har meldt ud, at det kun kommer til at vare omkring de der 6-8 timer. Og det, at man tør det er jeg bare glad for. Jeg er så glad for, at vi kan have de her korte spil. Vi har lige genspillet Resident Evil 2 og 3 og sådan nogle ting. Og det er bare, ej, hvor er det rart at have at spille et spil, som ikke behøver at påduttes 20 timer ekstra, bare for lige at retfærdiggøre. Ja, Jakob.
I dukkede bare op i mit YouTube-feed, og hvor er det egentlig rart, hey, alle sammen subscribe på Arkadens YouTube-profil, men I dukkede bare lige op med, at I havde lavet en hvad er det for noget, for jeg ikke dykket ned i den video, er det en retro-anmeldelse af Resident Evil 3, er der en anledning, er det kommet på en ny platform, eller nej, hvad? Nej, det handler om, at vi så, altså jeg havde aldrig spillet Resident Evil, nå, faktisk, så jeg spillede Resident Evil 4 sidste år, naturligvis, da vi anmeldte, og var helt verdens bedste spil. Ja, men det var virkelig, virkelig, virkelig godt, altså sådan helt hjerne, det var en rigtig ægte 5 ud af 6, ikke? Og okay. Og hvad hedder det? Og måske for det er 6 ud af 6, det er godt nok. Nej, ikke til Morten. Det synes jeg. Det er en 6 ud af 6, Morten. Ja, okay. Det er det kraftedeme. Ja. Men for den Morten, op, det var vel også lidt fordi at Nikolaj, han var begyndt at komme med på vognen nu. Ja, det var dem det. Nikolaj, hvad hedder det? Og mig, vi var begge to, vi havde opdaget Resident Evil og så havde bare lyst til at vende tilbage og spille nogle af de andre. Plus, for at være helt ærlig, det er spil, som ikke var så lange, og derfor vi udkommer med en anmeldelse hver eneste uge, så det med at have et kort spil, som vi hurtigt kunne få konsumeret, det var fedt. Og Resident Evil 3, hvad, eller er det en spoiler? Vil du bare lige kort nævne, hvad du snakkede om her? Jeg kan godt sige, hvad jeg endte med at give det. Jeg kan faktisk kun Resident Evil 3 ud af 6. Jeg kunne langt bedre lide toren og så videre, men det ændrer ikke på, at jeg ikke hyggede mig med spillet. Nej. Altså, toren er jo også den perfekte remake, men jeg synes bare treeren, jeg synes det fik en for hård medfart. Og jeg tror ikke, at folk rigtig forstod, hvad det var, det forsøgte at ramme, også i henhold til originalen. Ja. Og jeg synes egentlig, de gik balancen, den der gyldne mellemvej med at være tro mod originalen, men samtidig forsøge at komme med en opdatering. Jeg tror, at jeg spillede træerne igennem flere gange end toeren. Ja. Men det er også, fordi træerne var jo 3 timer, hvis man er virkelig hurtig. Ja, hvis man virkelig hurtig, ja. Men toeren er et af de bedste spil i nyere tid. Tænk jer lige indtil 6'eren udkom. Holy shitballs, hvor er 6'er remaken, eller undskyld, 4'er remaken bare fuldstændig fantastisk. Ja. Men undskyld, nu kom vi på et tidspunkt. Det er et slag over, da du nævnte 6'eren. Nej, bare jeg roligt. Lige, du vil rose men, den. Men Kasper, vi bliver nødt til at snakke om, hvad fuck de kommer til at gøre med 5'er remaken og 6'er remaken. Ja. Jeg er fordi, super spændt på de to. Ja, det er virkelig, fordi at 5'eren kan de ikke remake uden at skide i nællerne, hvis de skal holde sig for tro mod oplægget, fordi det er et kontroversielt spil den dag i dag, og det var det faktisk også dengang det kom, og 6'eren er også kontroversielt, men er helt andre årsager. Men jeg tror ikke, altså hvis der er noget, hvis man kigger både på, hvad hedder det, 4'eren, 2'eren og 3'eren, så har de jo ikke været bange for at lave kreative ændringer i det. Altså nogle af de spil, der er der ændret i det. Så det tror jeg også, de gør med 5'eren, men du har fuldstændig ret, at 5'eren og 6'eren, særligt 6'eren, kræver, ud fra hvad jeg kan læse mig til, ikke også, altså en større omvælling, ikke? Men ja, altså, det er klart. Alt er godt. Jeg vil dog lige sige, bare lige for jeg kan ikke huske, om vi kom ind på det her, men for at bringe det tilbage til Rise of Ronin. Var det godt. Når det kom til det med anmeldelserne og udgive det, hvad det var, man ligesom havde tanker og følelser for det, inden man vidste, hvad alle de andre konsensus var. Jeg var også rimelig angst for at gad vide, om jeg har totalt misforstået det her spil. Om jeg bare har haft for høje forventninger, eller hvad, om folk de ville give det virkelig lave eller virkelig høje karakterer. Og hvad jeg kan fornemme, det er, at det er sådan noget 7 ud af 10 gennemsnitsmæssigt. Og det synes jeg egentlig er helt okay. Men igen, jeg synes bare, der var så meget unødvendigt fyld, så derfor måtte jeg rykke ned på en 3 ud af 6, fordi jeg følte ikke den samme tilfredsstillelse, som hvad jeg har gjort. Lad det være det sidste emne i den her episode, for det er ret spændende faktisk. Altså nu bliver det totalt inside baseball, og altså det er virkelig altså first world problems, ikke? det at være anmelder, der er to ting, som man ikke, som jeg tit mærker i hvert fald. For det første, det er virkelig vildt svært at ikke kunne finde ud af et puzzle i et spil, du skal anmelde. Hvis du ikke kan regne puzzle ud, der er jo ikke guides til dig. For der er ikke en løsning, nej. Der er ikke en løsning. Du bliver nødt til sådan at, altså hold nu kæft, mand, hvor har jeg følt mig dum tit. Men det der med også sådan, du ved, at stå ved, hvad det er, man siger, ikke også? Altså, fordi det er jo, man gider jo heller ikke at være ham der galningen der, ligesom jeg åbenbart er nu med Rise of the Ronin, ikke sandt? Hvor man har en eller anden, altså jeg tit tænkt på, dem der skulle for eksempel give sådan noget som The Last of Us, den første spil, ikke også, altså 10 ud af 10, altså igen total first world problem, men det der med at ture at stå ved sin mening, og stå ved, at man elsker noget, eller hader noget, for den sags skyld, det er svært. Er det noget, du har tænkt over nogensinde, Jacob? Jeg er jo nok en af dem, som har, hvis vi ser sådan samlet set på det,
har bredt mig ud på flest medier og været mest vokal med min mening på tværs af medier, tænker jeg nu, ikke? Altså du ved, platform i forhold til alt for mange podcasts, vil nogen mene. Men også bare det der med, at jeg har gjort det i både tv-seriespil og filmregi, og så har jeg jo også et program, der handler om musik. Så jeg har virkelig udtalt mig meget om ting, og det sjove er, når det kommer til anmeldelser, så er det altid nemmere at svine noget til. Mm. Og så når tingen udkommer, og alle andre elsker det, så kan man bare sige, men det er fordi, I ikke forstår det. end det er, når det er omvendt. Hvis jeg roser noget, og alle andre ikke bryder sig om det, så er det meget svært at sige, men det er jer, der ikke forstår, hvor genialt det er. Så står man føler, at man står meget mere alene med sin holdning. Men der har været nogle gange, hvor jeg simpelthen har været så meget i tvivl, om jeg skulle gå med karakteren 6 ud af 6 til nogle af de bedste film, jeg har set i nyere tid. Ja. Mm-hmm. For eksempel Blade Runner 2049, Across the Spider-Verse, Dune Part 2. I ved sådan, hvor man kommer ud fra biografen, og ens fellow anmelder er sådan noget. Ja, det var meget godt. Ja. Og jeg er sådan, jamen altså, har I set den samme film? Min hjerne er eksploderet, jeg skal lige samle den op for gulvet. Ja. Og så begynder anmeldelserne sådan at dukke op, og I ved, den står inde på Metacritic som den mest glødende grønne farve, I man nogensinde har set, ikke? Hvor der står Universal Acclaim, og så tænker man sådan, okay, andre kan også godt lide den. Og det irriterer mig, at jeg har den følelse, for det burde jeg ikke have. Nej. Jeg burde jo egentlig bare stå ved min egen holdning, også selv når jeg lige har pladeret til dig, Morten, for det der med ikke at have flok-lemming-mentalitet. Mm. Man følger din egen, men det er fordi, man gider ikke stå i skudlinjen. Nej, man gider ikke skulle, man gider ikke skulle forsvare det over for alle mulige, der er inde i ens indbakke eller nede i kommentarfeltet og siger, hold kæft, noget lort, ikke? Ja, undskyld, nu blev det en længere tale. Nej, jeg synes, det er mega spændende, Jakob, og tak fordi, du deler ud. Altså, for det er virkelig interessant, fordi den måde, du fremstår som sådan en, som har lyttet på dig i rigtig mange år, så er det jo nærmest, at, og det kan være, det bare alderen, der har gjort det, men at du er blevet meget mere, ej, det er fandme det her, jeg synes. Altså, du er blevet meget mere stålfast, og, eller i hvert fald sikker følelse som på hvad du mener, og hvorfor du mener, som du gør. Men det er virkelig interessant, det der. Jeg kan jo huske det med arkaden, altså sådan, da vi startede den tilbage i 2020, der var vi sådan de eneste i Danmark følelse som roste Xbox. Hvad hedder det? Og kunne se den vision, de går med, og det kan jeg stadigvæk den dag i dag, så også der er masser af kritik mod den naturligvis, og så videre, men jeg kan bare huske, hold kæft, hvor har vi fået meget had den vej igennem, ikke også? Altså, det er det der med at stå... Hej, det er simpelthen... Ja, altså, hej, I skulle møde... Okay. Ja, ja, er du sindssyg. Altså, jeg er jo blevet kaldt den største X-bot, på trods af hele tiden at sige, at det bedste spil, jeg nogensinde har spillet, det er The Last of Us. Altså, du ved, grunden til, at jeg spiller, det er på grund af PlayStation, altså, og så videre, altså med de her narrative singleplay-oplevelser. Og Jacob, jeg er blevet kaldt for en Sony-pony. Kan du forstå det? Ja, men det er du også, det er Jacob. Så kun af Morten, der kalder mig det. Det her, men... det er jo, og det er derfor, du... Det er jo klogt af dig, Kasper, at du vælger at give den her 3 ud af 6, fordi så kan du altid trække det kort og sige, men kan du ikke huske det engang, Morten? Ja. Men det er sjovt, hvordan... At for det første, så skal folk til at op i deres game, når det kommer til nedsættende udtryk, om det er en X-bot eller en Sony Pony. De ord, de udtryk skal være federe. Lad os starte her. Men jeg kan bare huske, og det er så sjovt, fordi da jeg var i min storhedstid på Troldspejlet, og min storhedstid var forstået på den måde, at jeg anmeldte allerflest spil i den periode. Mm. Jeg havde sindssygt travlt og anmeldt stort set som den eneste på Troldspejlet, da der var PlayStation 3 og Xbox 360-perioden. Og der kan jeg huske, at jeg i en anmeldelse, hvor at, kan I huske, at Prototype og Infamous kom ud samtidig, som begge to var sådan lidt superhelteagtige open world 3D-personspil, hvor jeg foretræk Infamous, og jeg tror ikke, at det er nogen kontroversiel holdning i dag, men Troldspejlet fik for første gang hademail, hvor der stod, at vi var Sony fanboys, og jeg havde lyst til at svare hver mail. Jeg havde lyst til at svare med hver mail og sige, er I klar over, at jeg hver aften kysser jeg min Xbox 360, inden jeg går i seng? Jeg kunne ikke være en større Xbox 360 fanboy, end jeg var på det tidspunkt. Men så foretræk jeg et spil, og folk gik amok. Men det, du ved, det er meget binært på nettet. Ja. Man må ikke være et sammensat menneske. Folk skal bare kunne sætte en i kasser, ikke? Jo, det er fedt. Og en kasse, som I burde investere i, det er udgivelsen af Rise of the Ronin i min optik. Det er det irriterende sagt. Sådan. Skal det virkelig være til endelig ord, Morten? Mine damer og herrer, tusind tak, fordi I har lyttet med. Tusind tak til Kasper Pedersen for at gå imod PlayStation for en gang skyld. Bare for at blive samlet sammenhængen som sidst. Og naturligvis tusind tak til Jakob E. Hensley. Den bedste
bedste podcaster i hele Danmark, og en af de allerbedste anmeldere. Og jeg er så fucking stolt og glad over, at du gider være med i vores lille familie, Jakob. Og jeg er så stolt over det, I laver i Beta Critic. Jeg håber også, at jeg husker at skrive det nok til jer. Jeg elsker simpelthen Beta Critic så meget, vores film- og tv-podcast. Og kæft, hvor er det godt. Og jeg kan huske, okay, nu det skal ikke blive langt, men jeg kan bare huske, den gang, at vi sådan snakkede første gang sammen om Jakob og lave en film- og tv-podcast, så snakkede vi om dem, hvem skulle så være medvært. Og ja, du nævnte Rikke Kulin, og jeg havde lyttet til Klovn podcasten, men jeg havde ikke, du ved, jeg tror jeg sagde, åh, fedt mand til dig, men indeni så tænkte jeg, men ved hun nok om som det her generelt og så videre der, og hun er den fedeste medvært overhovedet. Hun er, ja, hun er så sjov. Hun, ja, er hun virkelig så goddamn sjov, Jakob. Det er helt, ja, vildt. Det er, jeg tager mig i hver eneste episode og oprigtigt talt og sidder og griner højlydt over ting, hun siger. Ej, hvor er det godt. Jamen, jeg er helt enig. Jeg er glad for, at du... Fordi jeg kan faktisk godt, selvom at du bilder dig selv ind, at det ikke var så mærkbart. Jeg kunne godt lidt fornemme det, at du havde den opfattelse første gang, vi snakkede sammen om det. Og jeg er rigtig glad for, at du, at du gik med på den. Og simpelthen rullede terningerne, jeg ved ikke, om man kan sige det på dansk, og tænkte, lad os prøve, og jeg synes, det er gået, og jeg vil også bare, ikke fordi, at der skal gå rundhyl i en circle jerk, men jeg vil også gerne sige tak til lytteren, der har benyttet sig af Beta Critic, fordi at modtagelsen kunne ikke være bedre. Og så en sidste ting, og så er circle jerken fuldendt. Morten, du skriver nok. Jeg har aldrig følt mig værdsat før af en cheftype. Og det føler jeg af dig. Så det er jeg virkelig, virkelig glad for. Men tak for de rosende ord, og jeg vil også gerne sige omvendt, at det har været virkelig fedt det her. Hold kæft, hvor har jeg savnet at anmelde et spil. Hold kæft, hvor har jeg savnet det. Så det har været fedt at gøre igen. Det er dejligt. Altså, jeg glæder mig rigtig meget til at finde ud af, hvad du skal være med på næste gang. Hold kæft, hvor er det fedt. Dejligt at have dig tilbage i den her arena, Jakob. Hold kæft, hvor er det fedt. Og også det der med, at du bare sådan har så mange erfaringer og referencer. I kan jo høre det her. Altså, Jakob er jo bare et orakel. Det er som om, du har sådan en klæbehjerne. Du kan bare huske alle ting. Du for eksempel huske, hvad hedder det? Kurosawa? Ja, Akira Kurosawa. Ja. Jamen, den tager jeg med mig, når jeg går i seng i aften og tænker, snart 40, but you can't fool me. Den er god nok, gamle hjerne. Og så vil jeg også sige en sidste ting. Der var helt noget, jeg glemte, da vi snakkede om de allerbedste spil i nyere tid. Ja. Fordi jeg overvejede lige inden vi skulle optage, om jeg skulle tage min Disco Elysium t-shirt på. Og Disco Elysium er det bedste spil, jeg har spillet i nyere tid, side om side med The Last of Us Part 2. Men nu sidder jeg i den her t-shirt. Kan I genkende det? Jeg vil så gerne være sej og sige ja. Det virker bekendt, men jeg kan ikke helt præcis placere det. Det her, det er den mest nichede t-shirt, jeg har i min samling, og jeg har en del. Og det her, det er en t-shirt, jeg fik af min bror. Det er fra Lucas Pope indie-spillet, der hedder Papers, Please. Fucking god. Ja, okay. Altså, det har jeg faktisk aldrig spillet, Jacob, men altså, Papers, Please er jo en... Altså, igen, det er jo en legende. Det er jo et legendespil. Jamen, det er det virkelig. Som er helt kort fortalt en fascistoid simulation, hvor man sidder i en paskontrol og skal lukke folk ind og ud af landet. Det er et fremragende spil. Jeg tror, man kan spille det på... Jeg tror, det koster 2 kroner eller sådan noget på Steam. Nå, undskyld. Jeg vil bare sige, og noget, du er virkelig god til, det er faktisk sådan at flashe dine spil. Altså, jeg kan huske, da du lavede det, fordi man kan jo faktisk se Beta Critic på YouTube. Og jeg kan huske, i den allerførste episode, der havde du en Pentiment t-shirt på. Ja, yeah, Pentiment. Og Pentiment er så godt! Det er så godt! Ja, okay. Er det dig, der har anmeldt det for Arkaden, Morten? Jeg anmelder ikke skriftlige anmeldelser, men vi havde en podcast-anmeldelse af spillet, dengang det lige inden det udkom, tror jeg det var. Okay, fedt. Hvor mig og Nikolaj, vi sad og anmeldte det sammen, og vi, altså, det gav jeg 6 ud af 6. Ja, enig. Det var så godt. Altså, jeg kan huske, vi havde en oprigtig diskussion i Game of the Year det år, altså, at vi blev nødt til at have Pentiment på den liste. Det var Elden Ring og God of War, der også var der. Men hvis man ikke kan anerkende, hvad Pentiment formår at gøre, både med det begrænsede budget, den har og så videre, og den virkelig, virkelig hjerteskærende og smukke historie samtidig, som den har. Ja, altså... Når det kommer til Pentiment og anmeldelse, så vil jeg da også lige give et shout-out til vores skribent Lasse Rasmussen, som var ansvarlig for at anmelde det nu, hvor det også var udkommet på andre platforme end bare Xbox, så han havde spillet på PlayStation 5, og han var også svært begejstret for det. Gav det også 6 ud af 6, ja. Det er godt at høre. Så er det lovlig fordel. Jeg kan se her, at det er på en anden plads over min yndlingsspil for 2022. Citizen Sleeper tog førstepladsen. Men det er en snak til en anden tid. Men jeg var virkelig 2 player-historier med Pentiment. Udover at jeg købte t-shirten, så er jeg også en af de få, som har bestilt den fysiske udgave, som har været meget kort til salg. Fordi at hvis det spil nogensinde forsvinder for diverse butikker, så har jeg det fysisk. Og så en sidste ting.
Josh Sawyer likede min Instagram-kommentar den anden dag. Og I ved, når Josh Sawyer, han liker noget, man skriver, så kan man gå i seng og bare tænke, der er ikke noget, der kan røre mig. Josh Sawyer er ham, der har skrevet og instrueret Pentiment, og han er sådan en, han er min spilguru, den mand. Han skrev jo også Fallout New Vegas, blandt andet, i min optik, det bedste Fallout-spil, der er lavet. Hvad var det, han likede? Det var fordi, at jeg havde skrevet, han havde delt artworket fra, man kan købe Pentiment soundtracket på vinyl, og så havde jeg skrevet, det ligner virkelig meget artworket til en Joanna Newsom-plade, der hedder Ease, Y-S, og så likede han den, og så skrev han, det faktisk samme kunstner, og så linkede han, og du ved, så kom kunstneren ind og likede kommentaren, og jeg var bare sådan, oh, I get these people. Ej, man føler sig set. Det var så sødt. Ja. Det er vildt noget, jeg elsker ved dig, Jacob, det er faktisk, at du er så meget fan, der jeg kan huske en gang, det bliver langt, vi stopper lige om lidt, men det okay. jeg stopper det nu. Hvad hedder det? Jeg vil bare sige, at jeg kan huske, der var en gang, jeg tror faktisk, det var i Handuo, hvor du fortalte en historie om, at, hovedrollen for Community, han var i Danmark. Ja, Joe McHale. Præcis, og du var spurtet ud, fordi du havde set, hvor du vidste, hvor det var, han var, og så havde du gået hen og fået et billede med ham. Det er så fedt. Altså, du og han virkelig snakkede med mig og min daværende kæreste i kvarter eller sådan noget. Det var så sødt. Det var så hans familie, der sad inde i bilen på Jægersborggade, sagde, Dad, can we go now? Det er sådan en historie, som jeg tager med mig i graven. Det var fuldstændig vildt. Hvor er det fedt. Og noget, jeg tager med mig i graven, det er mit femtal til Rise in the Road. Tusind tak, fordi I har lyttet med. Tusind tak til Kasper Pedersen. Tusind tak til Jacob E. Hensley. Og hey, tusind tak for at være med. Det er mig. Vi ses. Hey. Hey. Hej. Hej. As the smoke rises, so shall we. Lumois, of Eldritch will sacrifice their partner for duty. So which of you will do this?